hardcover-film. Og så hvis du sætter fingeren her på Okay. så kan du sådan sætte den. Jeg siger 10 minutter siden. Vil du nu relokere dig, skulle jeg spørge? Jeg tror, jeg henter min ølrest. Har sat ind til, genansat debatten om danskhed, og sidenhen skal vi også snakke lidt om hans nyopstartede parti. Først og fremmest velkommen til, Mange tak. Rasmus. Mange tak. Tak for invitationen og at være kommet her. En god flok. Og jeg er meget taknemmelig for, at du gider at holde kameraet her. Så tak for det. Og igen tak for at have taget imod. Lad os starte med at skåle. Skål. Skål alle sammen. Selskabelig gæst, vi har fået. Så det kunne vi godt bruge noget mere af. Lad mig være helt ærlig omkring, hvad min rejse igennem politik har været. Jeg sad i Udlændingestyrelsen. Jeg har studeret europæiske menneskerettigheder og skrevet mit speciale om det som jurist. Og så tog jeg også udlændingeret under en af de nok mest indflydelsesrige jurister i Danmark, som hedder Jens Vedsted Hansen, som blev installeret af Dansk Flygtningehjælp i Flygtningenævnet, hvor han sad på lige fod med højesteretsdommere og var med til at vurdere menneskeretten og retten til at vandre ind som flygtning i Danmark. Han har været min underviser og min vejleder på universitetet, hvor jeg satte mig ind i menneskerettigheder. Han gav mig 12 i europæiske menneskerettigheder, men kun 4 i udlændingeret for dengang, så var jeg sgu lidt en slag. Nå, men jeg endte med at arbejde i Udlændingestyrelsen. Velkommen til. Velkommen til. Kom bare. Det var ved at sige, de herrer, det var, at jeg endte med at arbejde i Udlændingestyrelsen, og hvor jeg sad og arbejdede med familiesammenføring. Og folk de tænker sådan lidt, jamen indvandring, det er bare flygtninge. Det er folk, der kommer gående på motorvejen, og det er altid nogen, der er i knibe og sådan noget. Men det er det jo ikke kun. Det er også bare folk, der har lyst til at finde en ægtefælle, måske i udlandet. Hvis du selv er kommet til Danmark, jamen så vil du måske gerne ned og finde en ægtefælle fra dit eget hjemland, og så hente vedkommende herop til Danmark. Så familiesammenføring, det er noget, der kan være med til at skabe chain migration, et begreb, som man har snakket om over i USA. At der kommer måske et første brohoved af migration, og derefter så kommer der så en kæde af flere og flere og flere, som bliver ved med at invitere folk ind. Så familiesammenføring er væsentligt. En stor kilde til indvandring til Danmark kommer igennem familiesammenføringsregler. Og det var så det, jeg sad og sagsbehandlede på dengang. Men det var ikke nogen drøm at være i Udlændingestyrelsen, kan jeg godt hilse at sige. Jeg havde en eller anden chef, hun havde været med til at fælde Birthe Rønn Hornbæk. Det var hun meget stolt af, og sådan noget. Men jeg kunne ikke engang sætte et komma i de tekster og de afgørelser, jeg sendte ud, uden at hun skulle sidde og kontrollere det hele. Og der var jo ikke noget behov for en mand, der kunne læse dybt ind i menneskerettighedsdomstolens domme, og virkelig sådan finde de fine nuancer af, hvad er juraen på det her punkt. Faktisk var det så slemt, at da jeg på et tidspunkt var gået på universitetet i min fritid, og læst omkring den praksis, der skulle være gældende for os, inden det sted, hvor vi sad og forvaltede det, så fik jeg det skulle du lade være med. Du skal ikke prøve at blande dig. Du skal ikke prøve at tænke, at tingene kan blive gjort bedre. Fordi sådan er det at være embedsmand. Det er ikke, hvad der står i loven, det er ikke, hvad menneskerettighedsdomstolen faktisk siger. Du skal bare knalde nogle sager over disken, og vi gør, som vi plejer. Ikke? Der er ingen, der skal sidde og tænke for dybt om det hele. Og hvis der er noget, der står, der peger på, at vi faktisk skulle have været lidt strammere på et område inde i bøgerne, og at vi skulle have behandlet det hele på en anderledes måde, det skal vi heller ikke snakke for meget om. Vel? Det bliver pølsefabrikker mange steder ude i det offentlige. Det var også det, der var min oplevelse, dengang jeg arbejdede ved anklagemyndigheden for politiet for mange år siden. Der skal knalde sager over disken, og alt det der med retfærdighed, det snakker vi ikke for meget om i virkeligheden. Så jeg passede ikke ind overhovedet, hverken ved politiet eller ved Udlændingestyrelsen. Men så kom Jordan Peterson ud på scenen, og han sagde, drøm stort! Tro på the logos. Tro på, at der er et eller andet ord. Tro på, at du måske er skabt i Guds billede. Men Peterson sagde, drøm stort. Hvad er det største, du kan se for dig, at du kan blive til? Så prøvede jeg sådan at sige, okay.
Jeg tager ansvar for hele området. Jeg tager og blander mig i det hele. Også selvom de har sagt, at de ikke skulle. Politikerne, de har ingen anelse om, hvad de skal gøre på området. Men jeg ved, hvad de skal gøre, fordi nu har jeg siddet og set det indenfra. Så skrev brev, en e-mail, en ambitiøs plan. I stedet for at sidde og knalde mine sager afsted over disken, så gik jeg bare i gang med sådan at gøre alt det, jeg ikke måtte. Og blande mig i det hele, og så sige, at vi skal gøre på den her måde. Og måske skal vi faktisk gøre på en måde, hvor det er, at vi indirekte kan ramme på, at der ikke kommer lav IQ-migration til Danmark. Det gjorde jeg allerede dengang. Så sendte jeg det afsted til Martin Henriksen, og jeg tænkte, han vil tage imod mig med åbne arme. Jeg har gjort hans arbejde for ham. Han var sådan lidt, det gider vi sgu ikke snakke om. Du skal have et møde med Marcus Knudt, det er ham, der arbejder med juraen i virkeligheden. Og så var jeg ind og have møde med Marcus Knudt, og som i dengang var i Venstre, og Inger Støjberg var jo den øverste chef for Udlændingsstyrelsen på det tidspunkt. Og så sagde han, jeg kan lide dig. Du tror på, at et enkelt individ kan gøre en forskel, og det er også min tro. Og så blev det til lov. Alle de tossede ting, som jeg har sat mig ned for at prøve at lave, det blev til lov. Og det blev en af de mest markante stramninger i familiesammenføringsreglerne, der har været i lang tid. Og så jeg havde lavet hostile takeover på min gamle arbejdsplads på 10 måneder. Og det gav der så blod på tanden? Ja, men jeg ønskede at stille så op efterfølgende i Dansk Folkeparti, og måske komme i Europaparlamentet og begynde at fikse problemer, at bruge mine evner som jurist til at fikse dybe problemer og søge et embede. Men det var umuligt at snakke om politik i Dansk Folkeparti. Jeg prøvede sådan at nusse folk på skuldrene, og hej, kan vi ikke et eller andet. Jeg blev nærmest MeToo'et af en eller anden fyr, fordi han langt hellere ville i seng med mig, og at jeg skulle bekræfte hans transidentitet, og han gik med paryk, inden at vi kunne snakke om politik. Ikke? Det er fucking pinligt. Altså min ekskæreste, jeg har bare med, hun er så lidt, det er uværdigt, Rasmus, men det er sådan lidt, jeg gør det for mit land og sådan noget, og der er ingen andre, der gider at høre på mig. Men jeg sagde jo ikke for alvor, hvad jeg troede på. Jeg blev ved med at prøve sådan at bede om lov, må jeg ikke nok for alle de der gamle DF'ere, der ikke aner, og stadig ikke aner, hvad det er, de laver. Bare for at give et indtryk af, hvad for et Dansk Folkeparti det er. Hvornår er det her? 18. 2018. Så det er stadig under Tulle? Ja. Jeg var så med til ude i Manegen og presse på, at nu skulle vi have Tulle ned. Han er sgu for anti-intellektuel. Vi skal have en jurist. Så bliver alt godt, fordi en jurist er god, og Morten Messerschmidt er arrogant, og derfor kan vi regne med, at han går efter at gøre noget, der er ordentligt. Ikke? Det var min fucking håbløse idé om, at det var sådan, politik virkede. Så jeg var med til at ham gutten, der stadig havde et godt øje til mig. Jeg var med til at prøve at skubbe ham til at vælte Tulle dengang. Ikke? Så hvordan skubbe? Der var en gang, hvor han prøvede sådan at snige sig lidt for tæt på mig, og så endte jeg med at gokke ham med min hæl og sådan noget. Du skal ikke komme nærmere mig. Så ikke, det var mere sweet talking, end det var, at du skulle skubbe på den ene eller den anden måde. Ja. Nå, men ja. Truth is stranger than fiction. Det er sådan lidt, jeg havde aldrig troet, at jeg egentlig skulle sådan få sagt det her, men det er sådan, det var. Ikke? Der var ingen, der snakkede om politik. Der var ingen, der snakkede om, hvordan vi fiksede problemer i Dansk Folkeparti. Og jeg troede sådan, jamen her, det er jo mine patrioter. Det er alle dem, der snakker om at forsvare fædrelandet. De gav ikke en fuck for at læse, hverken om menneskerettigheder eller udlændingeret. Og derfor så blev situationen den, at der er ikke nogen, der egentlig har taget fat på, at der er de helt samme familiesammenførings- og arbejdsindvandringsregler for Mellemøsten nu, som der er over for Vesten. Det er jo sindssygt. Det er sindssygt. Men kan man bare gøre forskel på landene? Ja, det kan man. Fordi de første 2 paragrafer, der er i udlændingeloven, siger, at de regler, der er for nordiske statsborgere, de skal være nogle andre end dem, der er over for EU-borgere. Og EU-borgere har selvfølgelig andre indvandringsregler, fordi vi har et indre marked med fri bevægelighed, men så skal det selvfølgelig være nogle andre indvandringsregler, end der er over for alle mulige andre tredje lande. Ikke? Så nationalitetsdiskrimination, eller hvad skal man sige, forskelsbehandling i indvandringsregler, det er de første principper. Du kan ikke have et EU uden at gøre det. Ja.
Så det er lovligt. Men ingen havde taget konsekvensen af det. Da jeg havde møde med Pernille Vermund om, at sådan, hallo, det her, det skal I arbejde på. Det var da ikke, fordi hun gik i gang med at lave en konventionsmedholdelig måde, hvor man kunne sige, nu lukker vi helt ned for mellemøstlig indvandring. Det begyndte jeg så at sende afsted til Morten Messerschmidt tilbage i, jeg tror det var 21-22, lige inden han var blevet væltet, da Morten Messerschmidt fik formandsposten der. Så sagde han, vi kigger lige på det, men jeg kan nok ikke nå at gøre meget, inden, jeg kan ikke nå at gøre så meget, inden at jeg får formandsposten. Så noget politik frem i Folketinget, fordi jeg havde gjort alt deres arbejde for dem. Jeg gjorde alt det arbejde, som ellers burde være blevet udført af Pia Kjærsgaards søn, som var primært ansvarlig for deres udlændingepolitik derinde, men som ikke rigtig har... God gamle Troels. Jeg kan faktisk godt lide ham. Han var en af dem, der var mest interesseret i faktisk at snakke med mig om politik, dengang jeg var i Dansk Folkeparti. Men det var ikke fordi, at der var ligefrem var god stemning, da det var, at jeg kom ind til ham, og mere eller mindre havde outclassed ham ved at sige sådan, at her er, hvad den nye politik skal være. Ikke? Så jeg fik ikke en skid for det. Og de tog det ikke alvorligt. De gjorde ikke noget for at føre det frem. Hvad var for noget? Og en stumtjener blev også en ting, ikke? Stumtjeneren. Der var en stor case med, at han var gået fuldstændig amok med en stumtjener, ikke? Jo, det var over for Alexander, jo. Ja. Men det hvad? Vandopslag. Nej, jeg skal nok lade være med. Det går jeg ikke ind i dybere. Ham er jeg lige venner med lige nu her, men det skal ikke gå nærmere ind i. En smule tilbage. Du kontakter Martin Henriksen, ja. Som jeg om ikke andet har ladet mig fortælle, da han sad på tinge, havde en skuffe, hvor i at parafrasere, men nogenlunde så nøjagtigt som jeg kan. I den skuffe lå der forslag, som ikke tålte dagens lys endnu, og skuffen ville først blive åbnet, når danskerne var klar til hans sande udlændingepolitik. Og han viderestiller så dig til ingen ringere end Marcus Knuth. Det synes jeg virker helt absurd på en eller anden måde. Jamen, er det absurd? Fordi der har alle dage været i Dansk Folkeparti ideen om, vi behøver ikke at lede efter, hvad vi kan gøre under de internationale konventioner. Når først revolutionen er kommet, så skal vores rigtige politik præsenteres. Og fordi revolutionen overfor menneskerettighedsdomstolen ikke er kommet endnu, jamen så behøver vi ikke at sidde og arbejde på at lave en politik, der kan tælle til 90 og være fornuftige udlændingepolitiske stramninger. Så det er jo meget, altså det du nævner der. Hvorfor sidde og bruge sin energi på at fylde en skuffe med dårlige forslag, som aldrig bliver til noget, og som måske er brutale og umenneskelige, i stedet for at lede efter, hvad man kunne gøre, der faktisk havde gjort en forskel? Det er det, som Dansk Folkeparti har svigtet med, at de ikke for alvor har taget udlændingeretten og den situation med internationale forpligtelser alvorligt, men bare sagt, nærmest bare sådan lidt, jeg kan ikke lide det hele, jeg slår den her øl ned på jorden, og så kan folk se, hvor vrede jeg er. I stedet for at fikse problemet. Så hvad er logos så? Ikke? Fordi så prøvede jeg at gøre, hvad jeg kunne over for at præge Bøje også, og han tog sådan set godt imod det. Men han blev ved med at lyve for mig. Hvor involveret har du været, bare for at give et overblik der? Jamen vi havde mange samtaler om mit kandidatur, men jeg kunne jo ikke sådan styre sagtigt. Han ville have, at jeg skulle sådan læfle for ham. Og på det her tidspunkt, der havde jeg brugt måske 8 år af mit liv for at prøve at spørge om lov på, at vi kunne gøre noget fornuftigt på udlændingepolitikken. Og jeg er ikke kommet nogen vejen med det, fordi de blev ved med at være så respektløse, antiintellektuelle og udulige. Ikke? Så jeg har fået nok af det. Ikke? Jeg har fået nok af ideen om, at ved, at man prøver at passe ind i et eller andet partisystem, hvor folk ikke går op i politik, at det var vejen til at prøve at gøre en forskel. Ikke? Så jeg besluttede mig for på et tidspunkt egentlig bare bekende min samvittighed. Ikke? At sige det sande ord, så godt som jeg kunne. Og det er det, logos betyder. Det er et ord. I begyndelsen var ord. Så den samlende tro, det er på at gennem at bekende sin samvittighed, at sige, hvad det er, man tror på,
jamen så kan det gøre en forskel. Ikke? Hvis du stopper med at gardere dig, hvis du stopper med at have ting liggende nede i skuffen, som er åndssvage, og så i stedet for at gå frem med noget, som faktisk kunne gøre en forskel. Det er det, som jeg ønsker at prøve at gøre. Så, hvis jeg skulle opsummere det, som jeg har arbejdet mange timer på at prøve at udvikle, der er ingen, der har belønnet mig for at sidde og gøre det. Det har været min egen kærlighedsdrift, der har søgt at gøre det. Jeg havde ikke haft noget imod, hvis det er DF. Altså, jeg mener allerede DF, nu de profiterer på mit arbejde også alligevel, ikke? Men jeg havde ikke haft noget imod, at Bøje han havde profiteret på det. Hvis blot han havde gjort politikken ære. Men det kunne han ikke. Han blev ved at sige, jamen nu skal vi nok, den her dag, så præsenterer vi noget seriøst. Men han blev bare ved med at bryde aftalen. Så, men det man skal sige alligevel til Lars Bøjes forsvar, det var, at gennem at han begyndte at bruge begrebet remigration, gennem at han begyndte at snakke om, at demografien var det sted, man skulle måle politikken på, jamen så flyttede det Dansk Folkeparti, der ellers havde sandet til ved kun at snakke om islam. Og jeg gider ikke at have en befolkningsudskiftning af indere, også selvom de ikke er muslimer. Jeg gider ikke at have befolkningsudskiftning af kristne afrikanere heller. Jeg ønsker, at vi skal have en majoritet på over 90% af etniske danskere i Danmark. Og hvis vi kvæler det etniske danskere, Ja. Så virker det jo som, til trods for, hvor kan man sige, ordets konkrete betydning nemt det egentlig burde være at forstå. Hvad hviler egentlig i det? For det virker til at være et udefinerbart term, særligt i den debat, der er blevet ansendt oven på din optræden i Deadline. Altså, hvad vil det sige at være en etnisk dansker? Jeg tror ikke, du har ret i, at det er svært for nogen som helst herinde at forstå, hvad en etnisk dansker er. Og jeg tror heller ikke ude i majoritetsbefolkningen, der er folk heller ikke i tvivl om, hvad en etnisk dansker er. Det er et organisk hele. Vi har en national identitet, den er kulturel. Vi er også et forskelligartet folk. Altså sådan lidt folk. Jeg er engang blevet sådan sagt, at sådan, hey, skrid hjem til dit eget land. Ikke? Fordi de fleste etniske danskere ikke ser ud som mig. Altså jeg har lidt mørkere træk end mange andre og sådan noget. Men altså, nu er jeg lige blevet gentestet af DR, men jeg har lovet, at jeg ikke må afsløre, hvad resultaterne der er endnu. Men, er de interessante? Ja, det er altid. Jeg glæder os til at se. Men fortsæt, undskyld. Ja, undskyld. Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der er i tvivl om, hvem etniske danskere er. Det, som der er i tvivl om, det er, hvad putter vi i kategorien om at være dansker. Så det er ikke blot af det etniske, men det her mere sociale begreb om, hvad det vil sige at være en af os. Det var egentlig i forlængelse af den DNA-test, du fik foretaget af Danmarks Radio, hvor i at der jo kan være en... Hvad er grænseværdien for at være etnisk dansk? Hvis du altså som en gentest? Ja, hvis du er 50% nordeuropæer og 50% polak, lad os sige det, er du så etnisk dansk? Altså, der har været blanding. Ja, hvis du spørger mig, så er Messerschmidt, selvom han har afstamning, og det kan man høre i navnet, han har jo tysk afstamning. Nogle led tilbage, måske 4 led tilbage. Hej de her, vi holder sådan lidt debatagtigt. I kommer bare ind i velkommen. Det skal være stille. Ja. Vi skal nok blive mindre, jeg kan hånden op og stille spørgsmål. Det må jeg gerne. Messerschmidt er i mine øjne etnisk dansk. Han er så godt som genetisk uadskillelig fra danskerne, som de er flest. Man vil ikke engang kunne se på ham. Man vil ikke kunne se på ham, at han ikke er en del af folket, som de er flest. Og nu har han været i landet i så lang tid, at det giver ikke mening at snakke om, at han skulle være noget andet. Ikke? Men er det Når race... Men det man kan sige, det etniske, det viser sig virkelig, når det er sådan, at tingene brænder på. Ikke? I Jugoslavien så opstår, altså de etniske grænseflader, de opstår og bliver tydelige, når folk de begynder virkelig at blive uvenner med hinanden. Ikke? Så begynder det at være de meget sådan overfladiske karakteristika, som ret nemt kan afgøre det for folk. Ikke?
blandt indvandrere, så er der også sådan lidt, det er en dansker eller sådan noget. Der er klare holdninger omkring, hvordan de etniske danskere er. Så jeg tror ikke, det er svært for folk at tænke over det etniske. Så er der sådan en som Daniel Nordentoft, ikke? Han har afstamningen sådan meget, meget langt hen ad vejen fra Balkan, det er jo 50%, men han er sådan 25% sådan etnisk dansk af afstamningen. Og er det nok? Til hvad at være etnisk dansk? Til at være dansk. Det er 25% etnisk dansk. Jeg tror bare, det er for at bringe lidt realisme ind i debatten. Byrd og blod er folkegrunde, sagde Grundtvig. Det er ikke luft, endnu mindre stål. Ikke? Så det er ikke et luftigt begreb, du kan putte hvad som helst ind i. Det er heller ikke ren magt, der afgør, hvad et folk er. Ikke? Det var det, han forsøgte at gøre med det der. Hvis man siger, at det er bare ånd at være dansker, og at det dermed er ligegyldigt, om du laver den totale etniske udskiftning af danskere med afrikanere, så tror jeg på, at det gør en forskel. Det vil blive et andet samfund, end det, vi har lært at elske. Og det, som vi har skabt. Grundet ydre karakteristika. For antaget. Folk har ideen om, at etnicitet det kun går til huden. Det er forkert. Det er forkert at tro på, at det vi er udelukkende, at det udelukkende er overfladiske karakteristika. Eske Willerslev har været ude sådan i anledning af mig at sige, racebegrebet er dødt. Ikke? Det er stendødt fra det videnskabelige perspektiv. Ikke? Men hans egen kollega fra Harvard, genetikeren David Reich, han, som så meget af Willerslevs egen forskning er bygget på, han siger sådan, at de etniske kategorier, eller det at opdele folk i bestemte racer, det er sociale kategorier, at lave de opdelinger, men de sociale kategorier har en virkelighed nedunder, som du kan måle på. En rod. De har en validitet, at det folk identificerer sig med, hvis der du siger, at jeg er sort. Ikke? Der er vel ingen, alle vil grine af mig herinde, hvis jeg sagde, at jeg er en sort mand. Ikke? Jeg identificerer mig som en sort mand. Ikke? Det er latterligt. Men når folk de siger, hvad det er, de identificerer sig med, jamen så er det validt i forhold til genetiske kategorier. Så den sociale kategori om race, den er virkelig. Den stemmer overens med noget, der kan bekræftes videnskabeligt. Og der er dybe ting, som vi begynder at lære omkring menneskelige forskelle, som sidder i det genetiske også. Men det er egentlig det, jeg prøver at få dig ind til at uddybe, fordi personligt så er jeg bare sådan en helt almindelig middelbegavet, afspejler af mit partimedlemskab oven i købet. Og dine forældres begavelse, sikkert. Det er garanteret. Men hvis man antager din hypotese som værende rigtig, for det ved jeg ikke, om den er, og at man derved antager, at man godt kan assimilere sig nok til at blive en del af det danske fællesskab, hvor i ligger truslen så, om ikke andet fra, altså hvis man helt hypotetisk forestiller sig, at der kommer 70% indere i morgen, men de alle sammen er blevet assimileret til at bære samme ånd og kultur og måde. Men det kan man ikke, Hvorfor kan man ikke det så? Jamen fordi byrd og blod er folkegrunde. Ikke? Den ånd, som er danskernes ånd, den kultur, der er danskernes kultur, er rundt af det danske folk som et organisk hele. Den kultur, som hersker i Indien, som der har mange skønne ting. Jeg beundrer Gandhi. Jeg har Bhagavad Gita derhjemme på min hylde og så videre, så videre. Så der er mange skønne ting ved den indiske kultur. Men altså det der med street shitting og sådan noget, det synes jeg måske ikke er det vi gerne. There's a noticer der. Altså der er ting som der er fuldstændig fremmede for os. Hvis du tager afsted til Indien, så bliver alle jo syge, fordi hygiejnen dernede er håbløs. Men det er vel ikke som sådan noget, der ligger i deres genetik? Mennesket kan vælge. Mennesket, selvom at du har rundt i gennemsnit, at der i gennemsnit er forskellige mennesker, ikke? Altså, jeg tror på, og det er Solzhenitsyns pointe, ikke? The line between good and evil goes right down the heart of every man.
Du kan vælge godt og ondt. Du kan identificere dig, tilvælge måske også indisk kultur og tage afsted ned og bo som yogi eller et eller andet. Ikke? Det er du fri til at kunne vælge. Men på masseplan, og når det er, vi snakker i tusinder eller i millioner af mennesker, så begynder, hvad skal man sige, sådan den materielle ting at hævde sig. Sådan. Så hvis du tager ud til Vollsmose, hvis du tager til Nørrebro bare, jamen så er der jo ikke rigtig nogen, der synes, man er i Danmark. Man begynder at være i Mellemøsten, og man kan mærke det. Ikke? Og det er fordi demografi er skæbne, som man siger. Demografien kommer til at hævde sig. Og i alle de der arrondissementer nede i Paris' forstæder, hvor der begynder at være majoriteter af andre mennesker, jamen så begynder, det er også noget, man siger inde på Christiansborg, folkets liv er lovens fylde. Og det liv, som der er i en befolkning, eller i demografien, det begynder at hævde sig, når der blot er power of numbers bag. Og folk begynder selvfølgelig også, altså bare på det rent kulturelle, at holde fast i, hvad de er rundt af. Du havde et spørgsmål? Ja, det virker som om, at meget af det, du taler om, det er på et spektrum. Ja. Men du siger også 90%. Over og under 90%, det er meget binært. Når du skal sige, hvem er dansker, hvem er ikke dansker, så ender du et sted, hvor du er binær. Hvordan rammer du det problem? Jamen, det er ikke rigtigt, at det er binært. Jeg sagde for eksempel, Daniel Nordentoft er 25% etnisk dansk. Ja. Det er jo det, han selv siger. Dansker er ikke dansker. Han er 25. Nu er det dig, der er binær. Ikke? Du beskylder mig for at være binær, og du gør det binært. Ikke? Jo, men altså, hvis vi skal beslutte, hvem der er dansker og hvem der ikke er dansker. Du siger, at hvis maks er 90%, vi skal have 90%. Men det er en løs målsætning. Men det er, og du kunne sige 85%. Men det er et problem, det anerkender jeg. Ja. Nu er der så blevet lavet en rundspørge blandt danskerne, og hvor der bliver spurgt om, jamen synes du, at danskerne skal forblive at være majoritet? Så er det jo omkring 38%, der har sagt, at etniske danskere skal forblive at være majoritet i Danmark. Så var der omkring, jeg botcher sikkert numrene og sådan noget, det var måske sådan 26%, der synes, det skulle de ikke. Og så var der 30, ja, det er vildt at sige, ja. Det er folkefjendsk. Det er folkefjendsk. Og så var der 30%, der hverken ville svare, at de var for eller imod. Ikke? Og jeg tror, det er jo så folk, der siger, altså de er meget dedikerede til den her sådan, hvad skal man sige, antiracistiske position, så sige, det er fuldstændig ligegyldigt. Men jeg er jo ikke en af dem, der synes, at det er ligegyldigt, om man udskifter den danske befolkning eller ej. Og det var hele min agenda med at være i Deadline for at prøve at forsvare og prøve at være ærlig omkring, at jeg ikke tror på, at Danmark vil forblive det, som vi elsker og kender, hvis det er sådan, at du etnisk udskifter befolkningen. Og kan du prøve at putte nogle flere ord på det? Jeg må bare gå til Nørrebro. Jeg har altid været fortaler for, at danske værdier for eksempel ikke har så meget værdi i og for sig, de danske. Det er ikke danskheden, der tillægger det en værdi, men det er det, for mig at se, liberale i de danske værdier, som tillægger danske værdier en værdi. Så hvor i ligger den naturlige værdi af at være dansker? Jeg anerkender, at Nørrebro er jo et udmærket eksempel, men er det et produkt af at demografien mere end det er et produkt af årtiers håbløs udlændingepolitik? Hvad er forskellen? Hvad er forskellen på de to ting, du nævner? Det er, hvorvidt det er demografien, der ødelægger det. Altså, det er demografien, der gør det. Eller og det begynder at sige selv at assimilere de mennesker, der bor derude. Men jeg mødte nogen fra Grimhøj måske på et tidspunkt. De samlede mig op, jeg var på vej ud fra Tomle afsted til Sydeuropa, jeg kom til Ungarn og så videre. Men jeg kørte med nogle af dem fra Grimhøj måske, de samlede mig op, og de synes, at nu er måske en også, og så noget. Men jeg har respekt for dem. Jeg har respekt for selvom de mente, at Yahya Hassan, han skulle flænses. Kurt Vestergaard, han skulle bare slås ihjel, men Yahya Hassan, han skulle flænses. Han skulle have revet sit kød over. Og så, hvad er forskellen? Hvad er den her juridiske distinktion, I laver her? Hvad handler det om? Og de var venlige ved mig. Altså så sagde de sådan lidt, ja, men det er fordi, han havde sagt, at Gud skulle suge pik. Så derfor
så skulle det ske ved ham. Kurt Vestergaard havde lavet tegningen, men det var værre det, Yahya Hassan havde gjort der. Jeg tænkte ikke, jamen lad os udrydde dem. Jeg tænkte ikke engang, jeg kan ikke lide de her mennesker. Jeg kunne godt lide dem, jeg synes, det var fascinerende. Men jeg tænkte sådan, det der I har kørende, det skal I gøre et andet sted end her. Fordi hvis det er i... det er det andet sted. Fordi de ting, jeg elsker, Milton, John Stuart Mill, ytringsfriheden, ideen om liberale værdier, vil dø, hvis de her mennesker får lov at være nok her. Og at får lov til at vinde. Fuldstændig enig med dig i. Ja. Men ved vi, at det er et produkt af deres genetiske ophav, mere end at det er et produkt af, at vi ikke har formået at assimilere Det til der, et liberalt sindelag? for dem var det kulturelt. For dem var det jo islam, og en bestemt opfattelse af islam. Og er det så ikke det, vi bør bekæmpe frem for genetikken? Nej, fordi det er demografien, der driver det. Hvis du tager folk ind, der har den her kultur, jamen så kommer de til at holde fast i den kultur, og de vil formentlig radikalisere sig i Danmark, når det er, de kommer her og møder en kultur, der er anderledes. Men lad os tage der er jo så, de er blevet kristne. Altså dem, der var slaver over i USA, er blevet kristne. Der er mange var også kristne i forvejen, for at der også var kristne, der er med I Afrika. Ja. Ja. Og er de så, har kulturen skabt gnidningsfrihed, harmoni imellem folk med europæisk afstamning i USA og folk, der er sorte, eller er der racekrig næsten hele tiden? Bliver der ved med at være kæmpemæssig krig imellem grupperne og dyb fortørnelse og had imellem grupperne over i USA, på trods af, at man har forsøgt at skabe den samme kultur? Det er ikke ubetinget. Faktisk de steder, hvor, det var ham Jared Taylor, han har sagt det, han siger, at de steder, hvor den føderale regering slet ikke blander sig, altså i spørgsmål om religion, der er der næsten total frivillig segregering i USA nu her. De gider ikke at blande sig med hinanden. Når man blander sig udenom, så sker der en naturlig adskillelse de forskellige grupper imellem. Fordi jeg tror, det er fordi menneskene er forskellige fra et organisk perspektiv. Ikke fordi jeg kan pinpointe et eller andet specielt og sådan, super interessant lille gen, der kan forklare det hele. Det kan man ikke. Men at grupperne i gennemsnit er forskellige, gør, at de har forskellige skæbner, så at sige, eller forskellige sådan kulturelle udtryk på et masseplan, der gør, at hele ideen om, at hvis det er, vi måske bare forskelsbehandler til fordel for afrikanerne også, ikke? Selvom du får dårligere karakterer som afrikaner, jamen, så bliver du stadig gelejtet ind på universiteterne, og alligevel er der et massivt had imellem europæerne og den sorte. Fordi den eneste narrativ, der kan være omkring, hvorfor de her forskelle er der, det er fordi europæeren er racistisk og er undertrykkende, og altid kun har været ude på at gøre det værste over for den sorte. Så fordi man ikke har lov til at snakke om, at grupper er forskellige, jamen så fodrer det et had, hvor det er, man kan tænke som en ung sort mand, hvis der er noget galt i mit liv, jamen så er det fordi, ham der er den onde europæer, han har slavgjort mine forfædre. Og det er hans fucking skyld, fordi at han bare hader mig og vil holde mig nede på grund af min fucking hudfarve og sådan noget. Ja. Nej. I gennemsnit er grupperne forskellige. Og det er jo ikke fordi, at europæer er dem, der er de mest brillante heller. Det er jøderne. Jøderne er dem, der har i gennemsnit højere IQ. Og det er derfor, at de ender ofte i positioner af magt, ikke? Og kompetence. Så. Hvad for noget? Så det er nordjyderne specifikt. Nordjyderne, ja. Ja, men der er en masse red pills der, ikke? Det er for at forholde dig til din eget Men der er kommet, altså der er mange spørgsmål, der er andre, der stiller spørgsmål, men du må godt holde fast. Det er jo dig, der er ordstyren. Ja. Jeg tager mit sidste spørgsmål, og så skal jeg nok begynde at ligge her. Det var for at forholde dig til dit eget udsagn, som du lavede med, særligt da du snakkede om Dansk Folkeparti, om noget mangel på intellektuelt i Dansk Folkeparti. Ja. Hvis man ikke evident kvæg videnskaben kan pinpointe en forskel i de her grupper genetisk udover... Det kan du godt. Men også i opførsel, som ikke hviler på det kulturelle.
Det kan du godt. Hvordan? Fordi jeg ved ikke, hvordan. Så er der Der sådan er noget... undersøgelser på, at hvis du tager en hvid mand og en sort mand og spørger dem igennem samme uddannelsessystem, for eksempel, så er der ikke forskel på de to udfald, du får. Hvis du tager socioøkonom, altså der er omkring sådan 13% afroamerikanere i USA, ikke? Og af dem så er halvdelen mænd af den samlede population i USA. Men den her gruppe står bag så meget som 50% af alle sådan voldelige overfald. Og er det så hvis du så betinget problem, eller er det genetisk evident? Hvis det er den. Meget af det er. Noget af det er. Hvordan skal man skille det ad fra det ene til det andet, ikke? Men hvis det er sådan, at du generelt har lavere kognitiv formåen, de undersøgelser, der er blevet lavet over i USA, hvor hæren igennem mange år har blevet ved med at teste, ikke? Teste på kognitiv formåen de forskellige menneskegrupper imellem, etniske grupper imellem, ikke? Der har gennemsnittet, det er blevet lidt bedre, men det har været omkring 85% blandt afroamerikanere i gennemsnit, versus 100. Så har der har ikke været nogen kontrovers omkring, hvad er årsagen til forskellen. Der har været kontrovers om, er årsagen til den forskel genetisk. Det har været kontroversielt, men der er i dag ingen kontrovers. Der er konsensus om, at distinktionen er der mellem de gennemsnitlige omkring 100 versus omkring 85 for den afroamerikanske gruppe. Så har der været en samtale om, kan vi gøre noget ved det, eller er det sat i sten? Det er det, som resultatet siger. Og der er ikke rigtig bias i de tests, der laver det. Hvad er IQ så? Det er noget af det, som der har den største forudsigende kraft i forhold til, hvor du ender henne samfundsmæssigt. Ikke? Hvor ender du henne i forhold til din økonomiske formåen? Hvad for et slags samfund kommer du til at lave? Kommer det til at være et tillidssamfund? Eller hvad kommer det til at blive? Vi begynder spørgsmålet. Så for at gøre den færdig, man kan pege på mange ting. Det bliver undertrykt. Dem, der forsker i det, dem, der siger sandheden om det, de bliver lagt for had. Ofte skal de have politibeskyttelse. Det var ham, James Watson, jeg nævnte i Deadline, som var Nobelprisvinder og en af førende genetikere i verden. Han blev slagtet, da han sagde det, som jeg har sagt nu. Han ofrede sig som Kristus. Han lod sig blive korsfæstet for sin samvittighed og hvad han troede på som forsker. Og så mener folk som Christian Bennicke, du skal ikke have retten til, som Nobelprisvindende forsker, at sige noget, som jeg altså ikke kan lide. Og det er sådan, det er. Jeg skal mødes på en intelligenskonference i midten af Europa her, senere på sommeren med Emil Kirkegaard, en dansker, der er en af de førende sådan, dissidentforskere. De mødes under dække og anonymt, for at kunne egentlig bare snakke om de her ting. Og alle de mainstream forskere, der er med til konferencerne, som jo gerne vil lære om, de er jo nysgerrige mennesker, det er forskere. Det er under vilkår, at der ingen kommer til at afsløre, at de har været og hørt den forbudte lærer. Det er sådan, det er. Fordi de skal mødes under dække, fordi folk vil myrde dem. For at snakke om, at der kan være væsentlige forskelle mellem mennesker. Grunden til, at vi ikke kan have den gode samtale om det, det er fordi, at genetik er blevet misbrugt ud fra et socialdarwinistisk verdenssyn, hvor man sagde, ham som er overlegen, ham som der ved bedre, ham der er stærkere, han har retten til at undertrykke og misbruge den, som ikke er stærkere. Det er bare the survival of the fittest, ikke? Hvor du kan gå ud og dominere og hævde dig som et amoralsk biologisk organisme. Det var Hitlers verdenssyn. Det var retfærdiggørelsen for, at han mente, at man kunne tage Lebensraum og så flytte Tysklands herrefolk hele vejen opad imod Ruslands grænser, fordi de åndssvage slavere aldrig vil være lige så værdige som den ædle nordgermaner og sådan noget, ikke? Så derfor så har du retten til, som biologisk væsen, og der er jo ikke nogen Gud længere. Der er ikke nogen virkelig moral. Der findes ikke kærlighed derude. Og derfor, når du kan se, at du er biologisk overlegen, jamen så har du bare din ret til at gå ud og tage lige, hvad det er, du vil. Det er den tanke, der er så syg. Ikke? Det er den tanke, der er syg. Fordi det Jesus sagde i stedet, det var,
I har hørt om hedningerne, og hvordan dem, som der er storslået blandt dem, sådan underkurer andre og kalder sig velgørere, de er så gode over for andre og sådan noget. They are lording it over everybody, ikke? Sådan skal det ikke være iblandt jer. Fordi ligesom at menneskesønnen er kommet her, ikke for at blive betjent og blive forkælet, så er han kommet for at tjene. Jesus vil ikke afskaffe hierarkier. Han vil have et tjenende lederskab. Ligesom vi alle sammen vil se tjenende lederskab, hver gang vi tænder for en Marvel-film, hvor Tobey Maguire eller Spider-Man, han har nogle særlige evner, og han bruger dem til gavn for stakkels små børn og alle andre, mens han bliver svinet til af den her will to power-agtige Green Goblin, som siger, alle masserne, de her skal ikke bruges til en skid andet end at hæve de særlige individer, sådan nogen som dig og mig op, højere op, ikke? Det er det her psykopatiske verdenssyn, som vi stadig ikke har fundet en måde at kunne tale os ud af, fordi vi ikke har turde tro på, at der findes kærlighed, at det er muligt for mennesket at gøre gavn, uden at vi er lige, uden at vi skal lyve, uden at vi bliver nødt til at lade som om, at lukke øjnene for, hvad der for øjnene er, så sige, at alle befolkningsgrupper er ens. Det behøver vi ikke. Det vi behøver, det er kærligheden på trods af det. Kærligheden til at kunne bevare et Danmark, sådan som det har set ud i mange år. Kærligheden til vores kultur. Troen på det kors, der er i Dannebrog. Og troen på, at selvom du måske har 90 IQ eller sådan noget, så kan du stadig være skabt i Guds billede. Eller hvis du er 60 IQ, du kan stadig vælge at gøre godt eller ej. Og ligesom at man kan godt være et udskud, der er en belastning for sin nation, ligesom Christian Igander Skov, selvom at han har måske 125 IQ eller sådan noget, jamen så kan du godt være et godt menneske. Du kan være et værdigt individ med et nobelt liv, du kan udøve, også selvom at du ikke kommer til at være den, der har den nemmeste vej igennem jurastudiet. Okay? Der er mere på spil end intelligens i forhold til værdighed som menneske. Og det har vi glemt. Vi skal begynde at tale modigt. Vi bliver nødt til at lære at elske det at være modig, at være oprigtig. Det er det, som der er den sande kerne af dansk kultur. Der er det her nationalromantiske digt, der blev lavet tilbage af B.S. Ingemann. Han sagde, i alle de rigere lande, hvorhen jeg i verden for, jeg fægtede med åben pande, for hvad jeg for alvor tror. En ørn var mit hjelmemærke. På brynjen stod korsets tegn. På skjoldet havde løverne stærke, omregnet af hjerternes milde regn. Når mænd jeg kastede min handske, udfordrede dem til duel, og slog jeg min ridder ihjel. De så, jeg var Holger danske, og ingen formummet skælm. Jeg er ikke noget forklædt lille menneske. Jeg er ærlig. Jeg er oprigtig. Jeg er modig nok til at sige, hvad jeg tror på. Og det sidste vers. Ved dansken i verden fægte, men døger, åsyn og navn, skjuler sit navn og sit ansigt. Jeg ved, hans ånd er ej ægte. Jeg tager ham ej i favn. Så kernen af den danske folkesjæl er oprigtigt mod. Troen på, at mennesket er et værdigt individ. Guds barn, som kan gøre gavn gennem at bruge sine ord på en fornuftig og ædel måde. Og når man ikke tror på det, så får vi de rædsler, som vi så i det 20. århundrede. Vi får de rædsler, hvor man tror på, at mennesket kun er kød og blod. Vi kan gøre rasen til en gud, og så kan vi gå i gang med at myrde vores nabo-folkeslag og tage deres territorium fra dem og hævde vores vilje til magt. Det går af helvede til, når man gør det. Det tog livet af millioner af europæere, da man prøvede at gøre det. Nu er det tid til, at vi vågner op til at forstå, hvem vi er. Vi er et folk, der har været i Danmark så meget som i 5.000 år.
Og vi er samlet og har været samlet i omkring 1000 år under troen på, en modig tro på, at mennesket kan blive til Guds barn og kan gøre gode ting i verden. At det vi gør her i livet, det runger ud i evigheden. At det betyder noget, om vi siger sandheden. At det betyder noget, om vi gør kærlige gerninger over for vores medmennesker. Bygger hospitaler. Måske endda bygger en velfærdsstat. Jeg er ikke imod den. Nej? Lad os gøre gode ting for hinanden. Men lad os stoppe med at lyve. Lad os stoppe med at lyve om, at alle mennesker har fået de præcis samme talenter af vor Herre. Ingen af du og jeg har det. Jeg er højere end dig. Jeg kan vinde over dig i basket. Skal jeg lyve om det? Selvfølgelig skal jeg da ikke det. Men lidt således op, når vi tager nogle spørgsmål, og så kan vi fortsætte. Frederik? Ja. Du beskriver jo, og nu må du sige, hvis jeg tager fejl, at det, der gør dig dansk, det er nogle værdier, som kommer af genetik. På en måde lidt af det, du siger. Vi er jo kristne, ikke af genetisk årsag. Mit spørgsmål er mere, hvis det er, at du har en genetik fra 2 forskellige steder, er det så muligt at være integreret og have værdier fra begge samfund på forskellige tidspunkter? Når du er i de forskellige samfund, er det muligt at have 2 forskellige statsborgerskaber? Er det muligt både at være dansker og et? Det er det jo i dag. Altså, Ja, men du ved sådan rent for, hvordan du ser det med genetikken og de værdier, det tager med dig. Jeg tror ikke, det er juridisk. Må jeg lige prøve at starte? Du siger, altså, vi blev ikke kristne på grund af noget genetisk. Nej, men jeg taler ikke om kristendom. Jeg taler om, men det du sagde før. Jeg ved godt, du connecter det til kultur. Jeg taler mere om det, du sagde med hensyn til liberalisme, og at vi, da Rang han spurgte dig om, hvad er det, der gør dig dansker? Er det, at vi har nogle liberale tilgange til nogle ting? Og der sagde du ja, men det kommer genetisk fra. Delvist. Der har jo sket masser af kulturelle omvæltninger igennem tiderne, som ikke har været sammenblandet med en, demografisk eller genetisk udskiftning. Okay. Det var der blot for romerne også, da de begyndte at tage da de tog de græske guder til sig. Der var det en elite, der først begyndte at kolonisere fra Grækenland over i det romerske, men der var ikke sådan nogen egentlig sådan stor genetisk udskiftning, selvom der skete en total græskificering af romerne dengang. Og det samme med, og det er derfor, at jeg nævner danskernes omvendelse til kristendommen. Det var ikke en genetisk udskiftning. Så det er muligt at ændre sig kulturelt. Men der har nu engang været en eller anden form for kontinuitet i, at jamen, det var de nordiske, det var germanerne, ikke? Der endte med at blive lidt mere protestantisk arbejdsmoralagtige, ikke? Blive lidt mere individualistiske. De skandinaviske folk har ens kultur og er ret langt hen ad vejen og også ens fra et sådan, mere organisk synspunkt. Eller genetisk, hvis man skal bruge det farlige ord. Så det er en vekselvirkning. Der er kulturelle skift, som kan komme uden genetiske skift, og det er sket mange gange. Så det var den første præmis, og så hvad var det, du spurgte om efter det? Kan du være dansker og noget andet, og stadig være dansker? Du ved, som i din definition af dansker. Kan du være dansker og noget andet, og stadig dansker? Ja. Jeg forstår ikke, hvad du spørger om. Kan du være flere ting på en gang i forhold til din vision af, hvad en dansker er? Hvad er det at være dansk? Kan du være flere ting på en gang, eller kan du kun være én? Men er du ikke flere nationaliteter i princippet? Jo, teori. Altså jeg har Omar der, ikke? Omar Al-Khatib, som jeg er gode venner med. Han er meget traditionalistisk muslim. Og han har jo været ude at tage mig i forsvar, også fordi han er palæstinenser, og så siger han, at byrd og blod betyder noget, ikke? Der synes jeg jo, at der har han levet op til det her digt, eller den her sang, den her B.S. Ingemann-sang, på en måde, som Morten Messerschmidt jo ikke har turet. Morten Messerschmidt, han har lavet som om, at man godt bare kan udskifte den danske befolkning.
Han har i hvert fald undsagt mig for at i tale sætte det genetiske. Det er den ondskabsfulde mælkeracisme eller sådan noget, ikke? Hvis det er, man begynder at sige sandheden. Og det er det, jeg spørger til, det genetiske. Hvad spørger du om med det genetiske? Hvis man som blandingsbaby, Hvis man er blandingsbaby. lad os sige dansk far, noget andet mor, kan man så godt lære dansk fortsat? Altså du siger, at det er en person, der Det er sådan, jeg hører, hvis du spørgsmål har om de danske værdier i din definition, men du mangler det genetiske. Sådan lidt. Det jeg har sagt, jeg har prøvet også at sådan puste fornyet liv i Grundtvig. Og Grundtvigs tanker. Fordi han sagde, byrd og blod er folkegrunde, men det sande statsborgerskab er kærlighed. At du kan ligesom blive podet ind i den danske identitet, på trods af at måske at være rundt af fremmed blod. Jeg begyndte at føle forbrødring, da Omar al-Khatib trodsede sine egne etniske interesser, og måske hans ønske om at kunne fortsætte en etnisk, altså hvis man gerne vil gøre Danmark fuldstændig islamistisk, jamen så skal man jo for alt i verden fortsætte den demografiske udskiftning. Men Omar han valgte jo ikke at gøre det. Ikke? Han valgte i stedet sandheden, at sige noget, der var rimeligt, og i respekt over for det danske folks ret til at kunne blive ved med at have en væsentlig tilstedeværelse i Danmark. Jeg følte totalt forbrødring, og jeg tænkte, det her er en mand, jeg kan... Jeg følte, det her er en mand, jeg kan respektere og føle mig forbrødret med. Ikke? Mere end hvad jeg synes over for Messerschmidt. Mere end hvad jeg synes over for en mand, der lyver om mig, og som ikke vil forsvare det danske folk. Måske fordi, du sagde, jeg har arrangeret en debat med Messerschmidt for mange år siden, hvor han sagde sådan lidt, nej, men det er jo ligegyldigt, det er bare totalt at bremse for indvandring, fordi jeg hedder jo Messerschmidt. Ikke? Betyder det, at du stadig ikke identificerer dig med det danske folk? Fordi du har det navn? At du stadig er tysk? Hvad for noget? Fordi jeg havde det tænkt, at han og jeg, det var ligegyldigt, om man hed sådan. Men når det er, han bliver ved med at fastholde, at danskerne er udskiftelige, så har han da ikke tilvalgt kærlighed til det danske folk. Vi kører videre. Ja, mit spørgsmål er nok mest af opklarende karakter. Når du siger, at 90% af dem, der bor i Danmark, skal være... Det kunne godt være 85%, ja, men det er en målsætning. Men de 85-90%, altså hvordan... Er det så, at de skal være 100% etniske danskere, eller er det... Du nævnte jo, at der var 25% etniske danskere. Vil det også gælde med i de her 85-90%, eller vil det så være en del af de 5-10%? Jeg tror ikke, jeg vil... Du kan ikke handle på det spørgsmål. Så selvom det er et fair spørgsmål, så vil jeg sparke den til side alligevel. Jeg vil gå udenom, men her hvorfor jeg vil gå udenom. Ikke? Det du kan gøre, det er at stoppe den mellemøstlige indvandring. Så kan du sætte kvoter på, hvor meget indvandring der kommer fra bestemte lande ude i verden. Det havde USA på et tidspunkt. Det var ud fra en målsætning om, at bibeholde den sådan nogenlunde sådan etniske fordeling, der var i USA på det tidspunkt. Så derfor så kan vi ikke tage mere end så mange fra det her område, uden at det forskubber det hele. Så ophævede man de regler, og så er de hvide mennesker nærmest allerede minoriteter i USA nu her. Også på grund af den massive illegale indvandring, der kommer fra Sydamerika. Ikke? Det er særligt det, der trigger udskiftningen der. Det vigtige er ikke at have en eller anden fin kategorisering af, hvornår er du etnisk dansker. Det vigtigste er blot egentlig at stoppe for de åbne sluser, der er lige nu, ikke? Og hvor det buldrer afsted. Jeg kunne have en spændende samtale, og hvor man kunne sige meget fornuftigt pro og kontra omkring, hvordan man statistisk set skulle tælle det. Men det er jo ikke det, min passion er. Min passion er at lave en udlændingelov, der stopper en katastrofe, som buldrer afsted lige nu. Ikke? Og ikke de der fine nuancer af, hvordan du lige sætter snittet.
Man kan i hvert fald snakke om, at det at altså, der var nogle statistikere, der var i Politikken, hvor de havde skrevet, at allerede i 2092, der kunne danskere anmelde at blive minoriteter i Danmark. Jeg ved ikke helt, hvordan de tæller det. Måske var det på en sådan lidt, en lidt streng måde, de talte det på. Jeg har egentlig ikke dyrket det. Hvad for noget? Hvilket årstal sagde du? 2092. Så om, ja, det er omkring 70 år, at danskere så vil være minoriteter her. Under de nuværende projektioner og sådan noget. Ikke? Det var i Politikken, der blev printet. Men altså igen, jeg er ikke helt sikker på, hvordan de har talt det i nuancen. Det vil være noget af det, man skal begynde at tage fat på. Det jeg er i gang med nu her, det er blot sådan, at overleve, mens jeg siger sådan lidt, hey, lad os lade være med at udskifte befolkningen. Og så stå imod alt det had og den sådan misforståelse og den foragt og forhåndelse, som kommer min vej for at sige de her ting, fordi det er så nyt. Ikke? Tak for det. Skal vi fortsætte videre? Asta, har du fortsat et spørgsmål? Ja, jeg er egentlig bare nysgerrig omkring det her. Pensionsalderen, den stiger. Og det er blandt andet fordi, at danskerne ikke får nok børn. Ja. Og det er jo også derfor, at vi blandt andet i 70'erne fik udlands arbejdskraft og så videre fra tyrkerne. Hvordan sørger vi for, at der kommer nok danskere til, hvis vi ligesom går ud fra, at vi skal stoppe indvandring, så kommer der jo til at mangle arbejdskraft? Ja. Jeg ved ikke, om han vil kende Svimmer længere, men Jonathan Pallesen er Ph.D., og han poster red pills ind på Twitter ret ofte. Noget af det, som han har fundet et nyere studie, som peger på, at det, der for alvor driver stigningerne i huspriser, lejepriser, det er indvandring. Så meget som 80% af de stigninger i priser, der er, tilskrives, at befolkningen vokser, uden at danskernes andel af befolkningen vokser. Det er udbud og efterspørgsel. De begreber forstår man godt, hvis man studerer statskundskab. Når der kommer mange flere om budet og få boliger, jamen så skal man arbejde hårdere. Ikke? Og hvis det allerede er sådan, så du skal bruge 2 indkomster for at kunne opretholde en almindelig middelklasses levestandard, så er det hårdt at være kvinde og få mere end et barn. Vi har brug for, at mange kvinder skal have 3. Rigtig, vi vil gerne have, at nogen skal have 4. Ikke? Jeg kan have 7. Hvad for noget? Jeg kan have 7 børn. Jamen, held og lykke med det. Ja. Hvordan vil du finansiere det? Ja, det er et godt spørgsmål. Men hårdt arbejde og når man prøver at finde en god kone. Ja. Så det er ikke et cop-out at sige, at gennem det at stoppe tilstrømning af indvandring, det er noget, der i sig selv løser den situation, som danskerne står i forplantningsmæssigt. Ikke? Det er det ikke. Det er faktisk noget af det, der gør det svært. Det er, at vi er så mange mennesker. Omkring 30'erne eller 40'erne, jeg tror det var i 40'erne, der var der kun 3 millioner danskere. Nu er fødselsraterne nede omkring 1,4 per kvinde, og det er jo ikke nok til at opretholde befolkningen. Der skal vi op på de der 2,1, for at det bare går i nul. Ikke? Så det er en del af det. Vi skal selvfølgelig fjerne den øremærkede barsel. Men jeg synes, den slags sådan små politik, jeg synes, det er dødkedeligt. Jeg vil gerne tale om de store idéer. Jeg vil gerne give liv til nye ideologier. Jeg vil tale om, hvad problemet fucking Nietzsche var. Hvad problemet var med Hitler. Ikke? Og de store sådan åndelige slåskampe, der for alvor er på spil. Ikke? Jeg synes, det er lidt fucking kedeligt, når man snakker om det på det lave plan. Altså, hvor det bare er, om der er øremærket barsel eller ej. Hvor resten af det politiske system ellers befinder sig. Det er de her dødkedelige samtaler, der er. Ikke? Men vi skal elske. Vi skal beundre. Vi skal ære og respektere de kvinder, og deres mænd skal elske de kvinder, der er gode mødre. Ikke? Der elsker børn. Det gør vi jo også allerede, men der er mange bånd, der bliver lagt på. Der er mange forventninger, der bliver lagt
på kvinder om, at de skal fandme gennemføre den uddannelse der. Min egen kone der, da hun var blevet gravid med mig på en uheldig måde, eller en heldig måde, afhængig af hvordan man ser det, så blev der jo snakket om, du skal abortere det der barn, du er ikke engang sammen med ham der. Gider du overhovedet være gift med ham der? Skulle du ikke skille af med det der barn? Og så få et bedre mulighed for at færdiggøre din uddannelse, og så få en bedre mulighed for at finde en mand, der kan bygges et rigtigt familieliv med. Det valgte hun ikke at gøre. Hun trodsede forventningerne, der var til hende, både fra familien og fra andre, og valgte moderskabet til. Valgte mig til. Fordi hun ønskede at have det mere sådan traditionelle husmorliv, men det har været et ordentligt pres. Det har været et ordentligt pres over for hende. Præsten Marie Høgh har jo kaldt min kone det dårligst mulige forbillede for unge kvinder. Fordi min kone, hun synes, det er sjovt at gå i sådan nogle gammeldags forklæder og er traditionelle husmor. Hvad? Based. Fordi hun er based. Ikke? Du bliver lagt for had. Der er sådan nogle socialdemokratiske økonomer, der siger sådan lidt, velfærdsstaten hænger ikke sammen, hvis ikke at vi tvinger kvinderne ud og både at skulle sådan have mega karriere, samtidig med at vi måske gerne vil have, at de skal have 3 børn. Det er fandme et hårdt liv for kvinder. Det er fandme mange forventninger over for kvinder. Og forventninger om, at du ikke må få lov til at udøve ting, som måske, som jeg tror også af genetiske årsager, ligger meget naturligt til kvinder. Kvinder er dejlige. Kvinder er sødere end mænd ofte. De begår mindre vold end byen. Så jeg tænker, at vi kører videre med spørgsmål nu. Der bliver sagt mange grimme ting om Dansk Folkeparti, Matthew. Det kan jo være en anledning til, at du kan blive lidt fra dig nu. Ja, det skal jeg ikke nogen kommentere på, men det er jo lidt i forlængelse faktisk af det sidste spørgsmål, vi fik. Fordi, altså udover boligpolitikken, altså selv hvis vi får styr på boligpolitikken og boligmarkedet, hvis vi gør det til et købersmarked, så at alle kan få råd til at købe en bolig i København eller alle mulige steder i Danmark, så vil det alligevel ikke løse, hvad kan man sige, problematikken med den suicidale fødselsrate. Og du snakkede lidt om kulturændringer også. Ja. Altså hvordan helt konkret, altså for det første, hvilke politiske områder skal vi tage fat på, og hvordan helt konkret skal vi ændre kulturen, så vi tilskynder, at folk får flere børn, eller etniske danskere får flere børn. Men det er også en kulturkamp, og det er jo derfor, at jeg sådan taler varmt om kvinderne. Ikke? Taler varmt om den sådan gammeldags kvindelighed. Fordi den er vandrygtet, vandæret, ikke? Der bliver spyttet på det, ikke? Der bliver spyttet på alle de smukke ting, som kvinder kan. Altså, vi havde min datter nede på café i dag, og sådan noget, og hun gik rundt og snakkede og sådan noget, men den her gamle dame, de lyser jo op i øjnene, når de ser det lille barn, og så tager de hende op, og det vil hun gerne, og de er lykkelige over det og sådan noget, ikke? Det er jo ikke mænd, der primært gider. Ikke? Det er derfor, at mænd ikke primært er dem, der søger om at arbejde i vuggestuerne. Ikke fordi, at man ikke må det som mand, og der er en god mænd. Jeg har en datters vuggestue, der er også en god fyr, der hedder Lasse og sådan noget. Ikke? Så det er sådan, ikke fordi, der ikke er forskel og sådan noget, men der skal gives lov til den traditionelle kvindelighed. Den skal æres og agtes. Selvsingerne har sagt det samme til mig, at de sådan nærmest gør honør. Ikke over for mig. Alle hader mig, men folk kan godt lide min kone, fordi hun er villig til at udholde mig. Sådan noget, ikke? Og vil være traditionel kvinde. Men boligpolitikken gør meget. Vi skal også gøre meget for, at det kan betale sig generelt. Måske at have ordninger omkring, fordi min kone er, at vi har siddet og regnet på, hvor mange penge hun ville få, hvis det var, hun bare sagde, fuck dig, Rasmus. Alle dine crazy idéer, de er undertrykkende. Nu tager jeg på krisecenter. Ikke? Så må man få 30.000 om måneden. Så vi regner det sammen. Gratis lejlighed. Stillet til rådighed af kommunen. Så er der de tre unger, så det er jo 3 gange 1400 eller sådan noget med normalt bidrag. Der er vi allerede oppe omkring 15.000 eller sådan noget. Gratis vuggestueplads, når der er du alene. Ægtefællebidrag et stykke tid.
vi fik det omkring sådan 30.000 eller sådan noget. Jeg har ikke 30.000, jeg kan lægge til min kone hver måned ud fra de der sådan idealistiske pro bono-sager, jeg sidder og fører hele tiden og snakker om menneskerettigheder. Så er indbringende af det da heller ikke at være idealistisk advokat. Det er kærligheden. Det er sgu ikke velfærdsstatens hjælp. Hun bliver straffet for at blive sammen med mig, men mit selskab er åbenbart så godt, at det er 30.000 hver om måneden. Ikke? Og sådan er det. Venstre havde i gamle dage en idé, at de sagde, det skal betale sig at arbejde. Vi vil ikke have, at der er en stilling som kassemedarbejder, hvor du kan gå i arbejde og tage den stilling, og så får du en løn, der er lavere end det, du kunne få, hvis der er du på offentlige ydelser. Det vil vi ikke have. Det må aldrig være sådan, at dem, der ikke laver noget som helst, de får mere end dem, der arbejder. Ikke? Jeg tror, vi skal have et lignende princip på familieområdet. Det skal betale sig at blive sammen. Vi skal ikke have en stat, der lokker folk og belønner folk for at bryde op med deres ægtefæller. Hvorfor skal vi have det? Hvorfor skal jeg tvinges til at finansiere de kvinder, der har fået nok af deres eksmænd og gå i gang med at fremmedgøre dem? Det gør jeg jo samtidig. Jeg skal bære den byrde samtidig med, at jeg bærer byrden af at finansiere min egen familie. Og så nemt er det sgu da ikke. Vi bor i en lille treværelses. Der er hemse og sådan noget. Det er ikke fordi, vi har det dårligt. Vi spiser godt, min kone kan lave mad og sådan noget. Ikke? Men jeg har ikke overskud til, at der skal komme en unge mere lige nu her, fordi det er for hårdt arbejde. Så vi skal have noget over for danske familier særligt. Vi skal fjerne byrden af det at nurse hele den tredje verden, og så skal det gøres nemmere for danske familier at have børn. Det skal kunne betale sig at blive sammen. Det skal kunne betale sig at have store familier. Og det skal staten sætte sig for at hjælpe til med. Hvordan? For eksempel at ophæve den her gensidige forsørgerpligt, som jo direkte begunstiger dig for at bryde et ægteskab. Min far han tævede min mor. Ja. Jeg synes, det var fint, de gik fra hinanden. Det er også godt. Skulle der ikke være gensidig forsørgerpligt der? Hvad for noget? Skulle der ikke være gensidig forsørgerpligt der? Og hustrubidrag? Hvad har det med... Jeg tror bare, den der fortælling, det er sådan lidt som om, at... Nej, men der er mange kvinder, der lever under voldelige forhold. Ja. Min mor var en af dem. Ja. Jeg synes, det var godt, det gik fra hende. Ja. Men skal staten gøre det nemmere? Skal hun have flere penge? Jeg ved ikke, hvor grænsen skal drages, men jeg synes bare, det er vigtigt, jamen, jeg har at kvinder kan komme ud af voldelige forhold. Selvfølgelig. Men skal det være sådan, at du... Jeg er vokset op i et voldeligt hjem. Du svarer ikke på, hvad jeg prøver at spørge dig om. Synes du, det skal være sådan, det generelt er bare det at lyve om, at du har været i et voldeligt forhold? Skal det være noget, du bliver lokket til at gøre, fordi det altid er bedre? Det er bevisført. Det er sindssygt svært, det ved du også noget. Det jeg prøver at sige, det er, at snittet skal være, du siger, at du ikke helt ved, hvor snittet skal være. Snittet skal være så, at det aldrig skal blive belønnet at bryde familierne. Skal det ikke være bedre, end at kunne blive sammen? Jeg synes ikke, at jeg føler mig belønnet som barn, når mine forældre gik fra hinanden. Jeg ved ikke, hvordan reglerne har været dengang. Hvis vi prøver at ophæve det til det principielle, at nogle af de her regler, om ikke andet er sat i verden for, at kvinder, der lever i blandt andet voldelige parforhold, at de også har noget på den anden side, hvis de vælger at bryde med det. Mm. Og jeg anerkender, at det jo så også ender med desværre at være en tilskyndelse til at fravælge ægteskabet eller parforholdet. Ja. Mm-hmm. Og det er jo så en afledt konsekvens af, at man giver kvinder bedre muligheder for at bryde ud af voldelige parforhold. Det kommer ligesom i forlængelse af hinanden. Så i at man fjerner det element, den dimension, så gør man det også sværere for kvinder at bryde med voldelige parforhold, og det er jo sådan en konsekvens af selv samme politik. Men altså det her totalt omsiggribende narrativ om at mænd er ondskabsfulde og sådan noget, og i det at man... Du sagde selv, at kvinder er sødere end mænd. Det er de, men det er ikke alle mænd, der er undertrykkende og dårlige familiefædre. Det er det bare ikke. Jeg har haft klienter, hvor de er blevet fremmedgjort fra deres børn og blevet sat i overvåget samvær
Efter det, hun så forklarer nede i retten, altså en sindssyg kvinde, en, der er sådan diagnosticeret skizofren, hun siger under hendes vidneforklaring i retten, det er hendes egen forklaring. Når det, som der var svigtet i det her tilfælde, det var, at han havde taget en bamse og kastet den ud af rummet. Og så skulle han hindres for at have adgang til sit barn i lang tid. Nu havde hun brudt ud af det her voldelige forhold og var taget på krisecenter. Og jeg er bare sådan lidt... What? Okay. Så det her narrativ, den her idé om, den her fordom om, at den primære dynamik, der er mellem mænd og kvinder, det har været, at jamen, hvis ikke vi gør hvad som helst for at give kvinder, hvad de vil have, hver gang de skrider fra en mand, jamen, så betyder det, at vi fanger dem i det her forhold, hvor mændene uundgåeligt vil misbruge dem. Det er den tro på, at hvad mænd har været historien igennem. Så det har taget overhånd det her. Der er kommet den modsatte situation nu, hvor hvis ikke mændene, de fuldstændig er slaver for deres kvinder, det er vitterligt, sådan jeg ser det nu, ikke? Jeg er den eneste mand i Danmark, der har noget at skulle have sagt over for sin egen kone, ikke? Alle andre mænd er jo slaver, ikke? De er jo totalt underkuget, og hvis ikke at de... Selv fucking Bill Gates, ikke? Han kan jo ikke holde på en han var et dårligt menneske, jeg var på Epstein og... Pendulet er svunget for meget den forkerte vej. Pendulet er svunget den anden vej, hvor det er sådan lidt, at kvinder har alt at skulle have sagt. Og mændene ved, at hvis ikke at de gør sig til slaver af kvinden hele tiden, og nærmest søger om udgangstilladelse hver gang de er ude, jamen så kommer hun til at sprætte hele familien op, sprætte børnene op, sprætte alt det, de har bygget op sammen økonomisk, bliver smadret. Fordi hun skal fandme have det på den måde, som hun vil have, og ellers så ødelægger hun det hele. Ja, det er så, du ser det danske samfund. Det er godt, jeg har fundet den gode. Ja. Af hensyn til tiden, så tager vi lige de 2 spørgsmål, der er her. Så kan I få noget i glassene, og så snakker vi om fremtidsudsigterne for Logos, og så er der fri. Du kan få lov til at starte. Først og fremmest så en af de ting, som jeg har opdaget rigtig meget med, jeg bor blandt andet en forholdsvis venstreorienteret familie, så der er rigtig mange gange, hvor jeg så hører om, at som om, at det er selvisk at skulle prøve at gå ud og få en familie, men at det er det modsatte, altså at skulle fokusere på ens karriere. Det er sådan nærmest som sådan en gud for feminismen, fordi de ligesom har fjernet Gud fra deres, altså hvis man kigger tilbage fra de originale feminister, selv i 1800-tallet, deres originale mål var altid siden begyndelsen at splitte familien ad. Ja. Det var aldrig nogensinde at få kvinder ud på arbejdsmarkedet, selvom det er det, de sagde til folk, så var deres originale mål fra starten af splitte familien ad. Ja. Og det har de jo haft stor succes med, altså man ser kvinder, som der, de tror, de gør det gode i at gå ud og prøve at få et arbejde, men de ser ikke det, at de kommer til at selvfølgelig, de har ikke tid til at få børn, de har jo ikke på en måde, som nogen måde til at kunne forsørge deres familie, fordi de har også rigtig meget, altså hvis de tager lange uddannelser, så har de også en masse gæld, som de også skal betale. Så de køber et hus for penge, som de ikke selv har. Af hensyn til tiden, hvad er dit spørgsmål? Det er fra, eller kommentarer? Ja, det er mere bare en kommentar, vil jeg sige. Ikke så meget et spørgsmål. Men så tror jeg, hvordan vil du afrunde dine kommentarer så? Ja, altså det jeg vil sige, det er, at man skal, det er selvfølgelig svært, når man skal begynde at afrunde, at man skal begynde at fjerne nogle af de der feministiske idealer, vi har i vores samfund, og gå tilbage til Kristus. Og så komme tilbage til vores originale principper, hvad en mand rolle i samfundet er, og hvad en kvindes samfundet rolle er. Og der bliver man til at starte selvfølgelig med, at man gør tingene billigere for mænd og kvinder kunne leve i familiesamfundet, som vi er. Men det med pengene, det er også en blindgyde faktisk. Det er ikke det sted, vi skal stoppe. Hvis det er, vi skal tilbage til traditionen, hvis det er, vi skal tilbage til, hvad er forholdet mellem mænd og kvinder i virkeligheden fra et traditionelt perspektiv, det tror jeg betyder langt mere for moderne mænd. Der er mandens opgave at elske sin hustru. Ja. Og give sit liv for hende, som Kristus gav sit liv for kirken. Det er det, han skulle gøre. Ja. Og der er mange mænd i dag, de tænker sådan lidt, hvis bare jeg har en stor nok indkomst, så kan jeg rocke med de der damer der, og så kan jeg få mig mit liv, og det jeg gerne vil have, og tjene nationen og sådan noget. Damer giver ikke en skid for det.
Der står der nogle steder i Bibelen, man skal give sit liv eller noget. Det er Paulus, ja. Ja. Giv sit liv for hende, og vaske hende med ordet, og præsentere hende perfekt over for Gud. Ikke? Så han skal indtage sig autoritet igennem kærlighed. Ligesom at Kristus, han har autoritet over for. Så det er et hierarkisk blik på forholdet mellem mænd og kvinder. Manden, han skal have bukserne på, men det er kun igennem, at han tager den her meget, meget umulige byrde af at elske til det uendelige over for kvinden. Så skal hun så respektere den anden. Af egne erfaringer, så det der med at elske sin partner, det er ikke nødvendigvis en billig affære. Nej, det koster. Ja, nu var jeg lige hørt om inden den her snak begyndte, men jeg har også set klippet med din kone. Ja. Og jeg er lidt nysgerrig på, altså sådan konkret, det her, hvordan ser dit drømmesamfund ud? Altså både med befolkningssammensætning og kønsroller og så videre. Altså hvordan forestiller du dig, at større familier. Ved du hvad, jeg synes også når jeg går rundt med min familie, folks øjne lyser også op, ikke? Når der er liv og søskende, der leger med hinanden. Vi er kommet et sted, hvor det er, vi nærmest ikke bliver socialiseret af søskendeflokke længere heller. Fordi vi er så få, ikke? Og det hele bliver sgu så ufrit. Der bliver meget lidt leg. Der er måske ikke så meget en kontakt indbyrdes i familierne heller, fordi vi har sgu så fucking travlt med at være så produktive hele tiden. Ikke? Så jeg tror, mit drømmesamfund er langt mere kærligt, langt mere, uanset om man går med et eller andet korsligt, som jeg gør, eller et eller andet. Ikke? Altså, det er ikke det vigtige. Det vigtige er en levende kærlighed, og hvor mænd tør tro på, at det bedste, de kan blive, ikke at blive mange millionærer, eller en eller anden Martin Thorborg, men det bedste, de kan blive, det er kærlig mand, elsker sin hustru, og elsker sine børn, og tør sige sandheden. Det er det, jeg synes, vi skal opelske. Ærlige, oprigtige, kærlige mænd. Ikke? Og det er det, som der vil forny livet. Så skal der ikke være for mange byrder på os, i det vi efterstræber kærligheden og sådan noget. Det skal ikke være, det skal ikke gøres for svært. Men vi skal tilbage til en kulturel tro på, at kærligheden var det virkelig størrelse. At det ikke var en løgn. At det var den her tro om, at kirken det var blot til for at undertrykke. Det var sådan en måde at sådan hive i trådene på folk, for at fordi det var the will to power. Man tror, der kun findes the will to power. Så selvfølgelig er kirken også will to power. Og der har været de elementer i den katolske kirke, også i de danske kirker og sådan noget. Og jeg elsker mine kristne brødre, der kalder sig katolikker og så videre. Men der har været elementer, der har været korrupte. Men det, som der var den sande tro, det der var det autentiske midte af troen, har jo været folk med martyrsind. Folk blev myrdet for at sige, at de troede på ham der gudemanden, som døde og opstod. Og det er ikke ligefrem specielt will to power. Det er ikke specielt udnyttelse af andre mennesker at blive slagtet, fordi man ikke gider lade være med at sige, at man tror på en mand på et kors. Ikke? Så vi skal tro på, at der findes kærlighed imellem mennesker. Og det er det, som jeg tror, der er kernen af, hvad jeg synes, der er i det. Der er blevet sagt mange ting hernede i aften, men det vigtigste takeaway, det er i hvert fald, at det rigtigste, man kan opnå som mand, det er ikke at blive ligesom Martin Thorborg. Rasmus Akker? Ja, jeg tror, vi har snakket rigtig meget omkring familier og genetik og alle mulige ting, og nu er du jo jurist. Og jeg ved ikke helt, nu vi er jo ikke nået, det er jo nok efter pausen i år, så det er Valokers fremtidige tanker omkring, hvordan deres udlændingepolitik skal se ud. Men hvis vi ligesom tager præmissen omkring, at altså indvandrere bevisligt får flere børn i Danmark, og der sker en affolkning, og det er det her med 2092, eller hvad det var. Hvor langt er Lokers villige til at gå for at opretholde den danske, hvad kan man sige, renhed, eller hvad vi ellers skal kalde det, fordi du også som jurist må være bekendt med Nürnberg-loven. Det her med, hvornår er det, vi begynder at lave en segmentering af folk i procentdele, og hvem er det så, der får lov? Det er også derfor, jeg prøver at gå væk fra det, ikke? Ja, men jeg prøver bare at forstå, sådan, hvornår er det, vi laver skildringen? Hvem er det, der får lov at blive i det her? Jeg er blevet kritiseret af Generation Identitær, fordi at jeg ikke har en plan for at få
mange af dem, der har fået statsborgerskab, når først du har fået statsborgerskab, jamen så kan der ikke være nogen som helst form for diskrimination over for dig, over at du har fremmed afstamning. Du har lige borgerrettigheder som alle andre. Men så hvis det er, at du er udlænding, du er fremmed statsborger i Danmark, jamen så efter folkeretten og efter de internationale love, jamen så er det på Danmarks nåde som udgangspunkt, om du får lov til at kunne blive her. Og det man skal huske, det er langt de fleste er jo ikke sådan humanitært tvunget til at være i Danmark. Der er rigtig mange mennesker, for eksempel iranske sygeplejersker, som indvandrer nu her. Det er jo ikke fordi, at vi er nødtvungne for beskyttelse af deres hellige værd som mennesker, at de skal få lov til at blive i Danmark. Det er blot fordi, at dansk industri gerne vil trykke lønningerne nedad, og derfor gerne vil holde indvandringen ganske åben. Ikke? Så jeg synes, at vi skal respektere grundlovens principper om, at hvis du har statsborgerskabet, jamen så er det ikke det sted, man skal gå efter. Okay, så alle, der har statsborgerskab, kan få lov til at blive i Danmark? Så har DF været ude og snakke om dem, der er sådan alvorligt kriminelle, og så samtidig har et dobbelt statsborgerskab osv. osv. Okay. Der kan man tage kan noget. Man det, der kan man. Som jurist, kan man fratage statsborgerskab? Jeg er skeptisk. Er det inden for retningslinjen? Ved du det? Som jurist, altså rent juridisk. Det er ikke Du må lade mig svare, hvis du vil stille spørgsmål, så må du stille spørgsmål. Ja, kan man med nogen dobbelt statsborgerskab, kan man, hvis de er tilpas kriminelle, tilpas voldsomme, kan man fratage dem statsborgerskab? Nu er det jo ikke sådan, at bare fordi man er jurist, så er man ekspert i alt, altid. Men lad mig, jeg har ikke siddet og researchet dybt omkring fratagelse af statsborgerskaber, om hvad grundloven giver mulighed der. Fordi jeg tror, det er en dødssejler. Jeg tror, det er et sted, hvor det er at det er så prekært og problematisk, at på et masseplan, der har et demografisk udfald, så er det et håbløst sted at starte. Mens at grænserne over for Mellemøsten stadig står åbne. Hvorfor ikke bare starte det sted, hvor det er langt mindre moralsk prekært? Så jeg synes, det er en blindgyde, at Dansk Folkeparti har brugt så meget af sin energi på at sådan kigge på, hvordan tager vi det der statsborgerskab fra dem? Mens at grænserne, altså de kigger et sted hen, hvor det er meget, meget svært at gøre noget, hvor der måske kan komme over 1000 mennesker. Ikke? Selv de her sindelagssamtaler, hvor mange afslag kan du give ud fra, at du sidder og efterprøver, om folk de er lidt for glade for tørklæder, eller whatever. Eller sådan noget, ikke? Så det er sådan en cost-benefit, og det giver meget bedre mening at fokusere på dem, der ikke er statsborgere, end de, der går amok, som er statsborgere. Ja, men så det er en total forfejl. Døren står åben, mens man snakker om at fikse et problem, der er meget, meget svært. Ja. Okay. Så hvor mange afslag kommer de til at give igennem de der sindelagssamtaler? Hvis det virkelig bliver populært, kan vi komme på 1000, mens der måske gives 5000 statsborgerskaber om året eller sådan noget. Ikke? Det er en dråbe i vandet, mens at vi har 100.000 vis af fremmede statsborgere i Danmark nu, hvor du blot kunne sige over for alle dem, der er fremmede og er fra Mellemøsten, i det omfang det er lovligt under Danmarks internationale forpligtelser at sende jer hjem, så gør vi det. Vi behøver ikke engang gøre noget, der er i strid med internationale forpligtelser. I de tilfælde, hvor det vil være humanitært prekært at sende dig hjem, så gør vi det ikke. Men alle de tilfælde, hvor det vil være lovligt at sige, ja tak, nu har du ikke opholdstilladelse længere, så kunne vi gøre det. Det vil være 10.000-vis, 100.000-vis af mennesker, man måske kunne ramme sådan. Og der er ikke nogen grund til, ingen humanitær grund til, at de her mennesker skal være i Danmark, andet end det gavner en kapitalistisk elite og Martin Thorborg. Ikke? Det var det. Således opmuntret holder vi en kort pause, en meget kort pause, hvor I lige kan få noget i glassene, gå på toilettet, hvad fanden I vil, og så genoptager vi om 10 minutter ungefær. Yes. Hvad så med alle dem, som ikke vi har pause. Kan jeg få en White Russian? Eller hvad? Jeg har hørt, at der er mælk i, ikke? Velkommen tilbage fra pausen. Skal jeg lige... Nu skal vi tale lidt om dit nystiftede parti,
Du nævnte tidligere, at parti og parti, det var jo trods alt bare dig og et par stykker andre. Det kan altså godt, at partier på Borgernes Parti for eksempel, som er det bedste. Og hvor Logos, til dem af jer, der ikke er bekendt med Logos, som en af de 3 appelformer, den der appellerer til logik, hvorfor du nok også har valgt pågældende navn, kan jeg forestille mig. Ja, og hvor Logos, det kan du så uddybe, hvor Logos placerer sig i det lidt brogede politiske landskab, vi har i dag, hvis I skulle gå hen og indsamle fornødne vælgererklæringer og komme på tinge. Ja. Hvis du kan starte med at fortælle om navnet, som jo så ikke ubetinget handler om appelformen. Ja. Logos er et specielt ord, og det er et græsk ord. Og det er rigtigt, det betyder ord. Det er et ord, der betyder ord. Og det er det, der optræder i Johannes evangeliet. I begyndelsen var ordet. Og det var de kristnes idé om, hvad Jesus var. Han udtrykte noget, som eksisterede i den græske filosofi forinden. Ideen om, at der var en orden, et ord i centrum af universet. Så hvad er det ord? Det er et ord, der sammenbinder vestlig filosofi langt tilbage forbi Kristus. Så det er en vestlig traditionalisme. Det er en væren, som udtrykker det kristne, som det kristne udtrykker måske på sit højeste. På sit højeste. Men det er også noget, der favner det, som der kommer forinden, og som en del af, hvad den vestlige kultur er. Når vi har vores Christiansborg, når vi har vores glyptotek, så er det også noget, der er en arv, der skuer tilbage tusinder af år. Og dengang snakkede man også om Logos. Jeg havde tænkt på, at det havde måske været nemmere at kalde det kristennationalisterne. Ikke? Men jeg vil ønske at have noget, der også kunne favne det, som der kom inden. Ikke? Så det blev Logos. Min kone sagde, det er svært, så ender du med at skulle forklare det hele tiden. Folk lige tænker på appelformen og sådan noget. Ikke? Jeg fejrer mig, så jeg falder i fælden. men det er okay, ikke? Det er et åndeligt princip. Det er, men det er også troen på, at ordet har en skabende effekt. Jeg skrev mit speciale om ytringsfriheden. Jeg tror på ytringsfriheden. Jeg har brugt meget af mit liv for os som advokat at arbejde for ytringsfriheden. Fordi jeg tror, ligesom den store og den største engelske poet, John Milton, har sagt, at ytringsfriheden og den frie debat, det er den måde, hvorpå samfundet skaber viden. Det er den måde, man for alvor skaber retfærdighed. Du kan ikke have et demokrati uden ytringsfrihed. Fordi hvis nogen bare siger, nej, du må ikke have den holdning, du må ikke sige det der, jamen så er det ikke folket, der er suverænt. Så ordet, det frie ord, er afgørende for, om mennesket er et værdigt individ eller ej. Det er afgørende for, om vi kan skabe, og vi kan gøre gode ting i verden, afhængig af, om vi stilles frie til at bruge vores ord frit på en god måde. Og det er jo så, hvad kan man sige, konteksten for navnet. Ja. Partiet, hvis vi rykker derhen til. Ja. Skal kæmpe for ytringsfrihed som noget af det vigtigste. Og folk siger, jamen, der er der ikke problemer med ytringsfriheden. Jo, alvorlige problemer med ytringsfrihed i Danmark og i Europa, hvor blandt andet sociale mediegiganter i lang tid har blandt andet slettet, de har forsøgt ligesom sådan stalinistisk kineserstyre at slette dissidenter i systemet. De slettede den blotte benævnelse af den engelske aktivist Tommy Robinson. Hvis man nævnte hans navn, så blev det bare slettet og bandet og det hele. Ikke? Tommy Robinson. Ikke fordi, at han er Jesus selv, eller frelsen, eller noget. Altså, man kan godt kritisere ham, men altså, vi skal ikke lade sociale mediegiganter, kapitalselskaber i USA, styre grænserne for den fri debat i Europa. Men vi skal heller ikke nu, hvor der er den her teknokonge, der har gået ind og købt et social medieplatform til sig selv,
Vi skal heller ikke have et EU, der er inde og prøve at censurere og at pålægge censurforanstaltninger. Det er jo det, som Elon Musk siger, at vores egen Margrethe Vestager har forsøgt at gøre. De siger sådan, at hvis du nu lige begynder at censurere på den her måde, så skal vi nok lade være med at retsforfølge dig. At de forsøgte mere eller mindre at bestikke dem til at begynde at censurere. Det er antidemokrati. Det er anti-selvbestemmelse for et folk, for danskere, for europæere generelt, hvis der er totalitære kræfter, der er ude på at omstyrte demokratiet. Det er vores eget socialdemokrati, der var sponsorer for den sådan større reguleringsakt fra EU, ligesom at man har fået GDPR på persondataområdet. Men så har EU lavet The Digital Services Act, som har været som noget, der giver vidtgående censurmuligheder og pålægger også platformene at skulle censurere i mange tilfælde det, som de kalder hate speech. Hate speech er kodeord langt hen ad vejen for nationalistisk tale. Nu er der ham, biskoppen fra København, han siger, at blot det, at jeg har talt om gener, så er vi nærmest på vej til Auschwitz. At vi er, jeg tror det er nærmest det, som min egen åndelige leder der mener om mig, det er, at jeg er nok mere eller mindre nazistisk, fordi jeg har sagt noget sandt om mælk og om etnicitet. Så er det hate speech? Det mener jeg jo ikke, det er. Men det kunne da godt være, at EU, ja, apropos mælk, skål. Skål. Ja, skål. Det kunne sagtens være, at vi kom et sted hen, hvor de vil straffe mig for at sige, hvad jeg har sagt nu her. Der var hele spørgsmålet om groomingbanderne over i England. Der turde folk ikke sige noget, fordi de var bange for at blive kaldt racister. Ikke? Så små unge piger, de bliver voldtaget, og ingen gør rigtig noget, fordi folk er blevet bange for at blive kaldt racister. Og det er jo netop også, fordi man har en situation, hvor ytringsfrihed omkring ting, som der lugter lidt nationalistiske, som måske, hvis du går med slips, så er du måske sådan lidt nazi-agtig også, eller sådan noget. Nej. Oh well. I'll take it. Tak. Ja. Oh my god, tak. Velkommen til. Der er vi forstyrret. Ingen problem. Ja. Men det er jo... Skål igen. Nej, jamen så ytringsfriheden er truet. Den er truet fra EU. Der er et stort pres, som er et pres, som er et politisk pres, omkring at der er visse ytringer, hvis de bliver opfattet som at være højorienterede, så bliver de klassificeret som at være hadefulde. Jeg håber ikke, at jeg virker hadefuld i dag. Jeg prøver at gøre alt, hvad jeg kan for at være så kærlig og så videre, så videre. Jeg tænker, at hele løsningen på, at vi kan begynde at tale om menneskelige forskelligheder, det er at begynde at italesætte kærligheden igen. Så det er ikke fordi, jeg er fan af hate speech. Men hvis der er sådan nogle kommissærer og nogle kommissarer nede i EU, der vil prøve at styre, hvad det er, jeg må få lov til at sige eller ej. Og noget af det, som Menneskerettighedsdomstolen har sagt, var hate speech. Det var at sige, islam ud af Europa. Og så med et billede af World Trade Center. Det kaldte de hate speech. Og så var der ingen beskyttelse over, der var ikke noget hensyn til ytringsfriheden, når det var, at du havde begyndt at begive dig ind på hadets sti. Ikke? Og det var at være kritisk over for en religion. Ikke? Det er håbløst, og det er politisk diskriminerende, og det er et overgreb på danskernes ret til selvbestemmelse og ret til at have et demokrati, hvis det er, at vi har centrale organer i Mellem-Europa, som siger, at det er forbudt at være nationalistisk, at det er forbudt at tale for sit eget folkefærds interesser. Det kan man ikke have, men det har vi. Det er noget, som der er bagt ind i mange af de sådan store og mægtige europæiske institutioner, som vi er en del af nu. Danmark kan godt skubbe på de der institutioner. Det har vi lige gjort på Menneskerettighedsdomstolen. Danmark har været dem, der har gået forrest i forhold til
at flytte alle de europæiske nationer til at så sige, at det skal være nemmere at kunne udvise kriminelle udlændinge. Det er sgu Lars Løkke og Mette Frederiksen, der har været ude og skubbe på det hele. Og det skal Logos ideelt set være med til at gøre på ytringsfrihedens område. Der skal der ikke være kommissærer, der kan få lov til at gå efter at fjerne ret til demokrati og selvbestemmelse for europæere. Så ytringsfriheden, det frie ord, det er noget af det, Logos skal kæmpe for. Så skal det kæmpe for, ja, og fordi ytringsfriheden er jo totalt relevant i forhold til, at man har et demokrati, så skal vi kæmpe også for, at den her menneskerettighedsdomstol ikke får lov til at blive ved med at tiltage sig for meget udemokratisk magt. Danskerne har aldrig afgivet suverænitet til menneskerettighedsdomstolen, efter den procedure, som vi har i den danske grundlovs paragraf 20. Vi har været igennem den procedure i forhold til at tiltræde EU, hvor det var, de fik kompetence til at styre og lave love for Danmark. Men den her procedure er aldrig blevet fulgt på menneskerettighedsdomstolsområdet. Og den her domstol har så tiltaget sig mere og mere magt i forhold til at definere Danmarks udlændingepolitik. Der skal vi have intelligente svar omkring, hvad man kan gøre for at forsvare hensynet til Danmarks grundlov og vores suverænitet, og at vi bliver ved med at have demokratisk kontrol fra danskerne omkring vores udlændingepolitik. Og holde fat i menneskerettighedsdomstolen, sådan så den ikke løber løbsk. Ikke? Løber løbsk, fordi den har fået ubegrænset magt, hvor demokratiet ikke har noget at skulle have sagt over for, hvad det er, de finder på nede i Strasbourg. Det, man skal gøre på det plan, det går videre end hvad Lars Løkke indtil videre har kunne formået. Det er flot arbejde, det han har gjort, men jeg synes, vi skal gå videre. Og det, vi skal spørge danskerne om, det er på udlændingeområdet, hvorvidt det domstolen finder på nede i Strasbourg, det skal gælde eller ej. Skal det være dommer i Strasbourg, der definerer, hvad Danmarks udlændingepolitik skal være? Eller skal det være det Folketing, som besiddes af Danmarks demokratiske valgte repræsentanter? Efter grundloven, så skulle det have været Folketinget, der bestemte det. Fordi der var aldrig fuldt den procedure til, at andre kunne bestemme det. Det er ekstremt principielt prekært. Og det var fordi, at Lars Boje han ikke gjorde nok for at fremme det. Han synes, at forslaget var godt, om at vi skulle begynde at foreslå en sådan folkeafstemning. Men den sjuft, han gjorde jo ikke noget for at sætte det frem i Folketinget. Han har jo så snakket om, han sagde også, at han ville stille mistillidsvotum mod Mette Frederiksen. Og det var først, da Joachim B. Olsen sagde sådan lidt, hvorfor har du så ikke fucking fremsat det i Folketinget? At han så fremsatte det i sidste ende. Fordi han gør ikke de ting, som han siger. Han er en løgner, hvor det er, man ikke kan stole på de ord, som kommer ud af munden på ham. Men politikken er fornuftig nok. Er det ikke fornuftigt nok, at danskerne skal bestemme, hvor danskernes love de bliver lavet hen? Det er i hvert fald det, som Logos skal presse på med i forhold til menneskerettighedsdomstolen og dens omsiggribende indflydelse over Danmarks udlændingepolitik, som i princippet er, ikke for at lyde helt woke eller sådan noget, den er problematisk, ikke? Altså det er sådan at være meget juristagtigt at sige, det er problematisk, for ikke at sige, at jeg synes, det er lodret strid med princippet i grundloven. Men det er nok det, jeg reelt mener, når jeg tør sige det. Men altså, så ytringsfrihedskamp, kampen for Danmarks demokrati, som er ved at forvitre, hvor meget af det, som der bliver lavet af lovgivning, ikke kommer fra det danske Folketing, men kommer fra fjerne bureaukrater, som ikke er forbundne og forpligtet med danskerne. Det er en skandale og et demokratisk derut, der er på det plan. Og så selvfølgelig også at beskytte kærligheden, familiedannelsen i Danmark, og også at danskerne forbliver at være majoritet i Danmark. Så det er hovedmålene, som Logos skal italesætte. Men det er jo ekstremt ambitiøst. Ikke? Det er ambitiøst på vegne af hele Europa, og ambitiøst for en helt ny måde at tænke politik på for hele Europa. Hvis man skal lære det op på et klassisk koordinatsystem, politisk koordinatsystem, det er jo svært, for der findes tusindvis af dem. Men hvor man på x-aksen har sådan en klassisk
fra venstreorienteret til højreorienteret fordelingspolitisk, og så på y-aksen har autoritær og libertær, hvor vil man så placere nogenlunde Logos. Jeg havde, i stedet for at lige prøve at plotte det ind noget sted, så tror jeg, at jeg vil kalde det noget i retning af at være nationalliberalt. Altså det, jeg sidder og snakker om her, det er jo frihedsrettigheder. Så det er jo mere over imod, altså så er du ikke oppe i det totalitære på den der akse der. Men altså med noget liberalt, men også en velfærdsstat. Altså vi vil ikke have Martin Thorborg, der forvrænger det politiske system. Vi vil ikke have Danmarks Industri, som på bekostning af danskernes almene lønninger og evnen til at kunne danne familier, trykke lønningerne nedad. Det vil vi jo ikke. Så der er også nogen grad af anti-elitær, sådan helt Per Clausen, anti-lobby. Ja, der er, altså det skal være socialt. Det skal være til gavn for alle danskerne. Det skal være rundt af kærlighed, og at eliterne er forpligtet på deres landsmænd. Ikke? Så måske skal skatten op på store internationale selskaber. Skatten skal op på de mange udlændinge, der kommer hertil, hvor det er en byrde for danskerne. Og så skal skatten nedad for danskere, sådan som de er flest. Så det skal gavne flertallet af danskere. På den måde kan du kalde det populistisk. Ordet populisme er blevet misbrugt til at pege på noget, der reelt handler om at være demagogisk. Ikke? Hvis du er en folkeforfører, der lyver og er en charlatan og Lars Boje-agtig og Messerschmidt-agtig og sådan noget, som siger en masse ting, som måske er valgflæsk til alle de dumme vælgere derude, som er dumme nok til at hoppe på limpinden, så er det demagogisk. Men er det populistisk, hvis det er, at de ikke for alvor gavner flertallet af danskerne? Det tror jeg ikke, jeg synes. Populisme er en ældgammel ideologi. Det er jo et latinsk begreb, hvor man talte om patricierne. Den her aristokratiske elite, der var på den ene side, de ville have privilegier og ret til, det kun var dem, der kunne komme ind og få politisk magt. Og så var der alle de der sådan usle, almindelige plebejere. Og den vulgære pøs og sådan noget, ikke? Og de, så populisterne, det var dem, der var demokrat, ikke? Det var dem, der var for den almindelige lille mand. Mens patricierne, det var dem, der var på den anden side, ikke? Men mens i dag, så er den her term blevet misbrugt, så det, som der i virkeligheden snakkes om, det er en eller anden form for demagogisk misbrug af befolkningen, man snakker om, når det er populisme. Men altså, populisme forstået som danskernes interesser, sådan som danskerne er flest, danskernes og også håndværkeres mulighed for at kunne stifte familie. Det skal ikke kun være, hvis du er advokat, at du kan få en familie. Det må også godt være nemmere, selv hvis du er advokat, at have en familie. Ikke? Det vil jeg da gerne. Ikke? Men det skal gavne alle. Vi vil gerne have effektive sundhedssystemer osv. Det er ikke min agenda at splitte dem ad. Men jeg mener, det der splitter dem ad i dag, det er, at fordelene ved den velfærdsstat, som danskerne har lavet til at gavne dem selv, overvejende bliver givet til folk, der er kommet hertil for at få fordel af det. Velfærdsturister. Velfærdsturisme. Så for eksempel sådan noget som boligstøtte, det kan du få uden at du er dansk statsborger. Det er bare alle. Hvis du er en person, der er kommet til Danmark fra Sydamerika for at få stor gavn af at komme hertil og at ernære dig i Danmark og som voldbud, eller whatever det nu er, de gør for at løntrykke, jamen så får du alle fordelen, som alle danskerne gør også. Det synes jeg, man skal skrotte. Det skal da ikke være sådan, så vi belønner andre for at komme og at undergrave lønningerne i Danmark. Det skal da ikke være sådan, at danskerne betaler for at give privilegier til andre folkeslag i Danmark, mens vi ikke er i stand til at kunne opretholde vores egen befolkning i landet. Så længe at vi ikke er i stand til at opretholde vores egen befolkning i landet, så skal vi da ikke belønne andre grupper for at komme og tage arbejdet for os her. Det skal altid kunne betale sig for os
at andre grupper kommer og være her i landet. Det skal være en nettoindtægt. Det er det jo ikke nu. Ikke? Du kan se sådan lidt afhængig af, hvor folk kommer fra, hvilke landegrupper de kommer. Ikke bare grupper, men hvilke lande de kommer fra, det er, om de sådan netto giver et bidrag til statsfinanserne. Så de lande, hvor det er, de ikke kan bidrage, jamen, så skal vi selvfølgelig generelt skrue ned for dem, og så finde flest mulige af Danmarks stykker af sociallovgivning, og så skal vi rette det imod os selv. Ikke? Men det er ikke meget utilitaristisk menneskesyn, det er ikke meget kærlighed i. Så tror jeg fuldstændig enig med det, men altså for at udfordre præmissen. Det er kærlighed til, hvem vi er. Ikke? Det er kærlighed til det danske folk at gøre sådan. Det er patriotisme at gøre sådan. Fordi hvis man fastholder den nuværende kurs, jamen så opløses den danske nation. Simpelthen som følge af, at de økonomiske incitamenter er til at blive ved med at vandre ind i landet. Når man så begynder at løse, der har været alle de her snakker om tørklædeforbud. Nu skal vi have forbud mod bederum eller minareter i det offentlige rum. Og det er det, som der var Generation Identitærs og Dansk Folkepartis plan for remigration. Altså at komme efter sådan nogle lidt beskedne kulturelle udtryk af islam. Det sted, hvor foden skal sættes ind, det er at stoppe velfærdsturismen. Det er totalt at kigge hele sociallovgivningen efter i sømmene, for at sørge for, at den ikke belønner folk for at indvandre og udskifte danskerne. Så kærligheden i det er jo så, hvad skal man sige, det er sådan meget samfundsmæssigt, eller det er sådan rationelt, eller klog, intelligent, juristagtig måde at tænke lovgivning. Men kærligheden i det ligger i at søge at bevare danskernes majoritet i Danmark. Det er det kærlige i. Det er at sætte nationen først. Så skal der være mulighed for, at folk kan rejse ud, og hvis de vil hjælpe til at bygge børnehjem i Afrika og sådan noget, Gud velsigne dem, lad dem få gode vilkår for at gøre noget sådan også. Men der er kommet for meget indvandring ind i Danmark. Jeg synes i stedet, at hvis folk skal gøre godt ude i verden, så skal de være lidt mere Kipling-esk. De skal sprede vestlige værdier udad til. Gennem frivillighed, ikke gennem undertrykkelse, ikke ved the barrel of the gun, som man gjorde i Irak, men gennem oprigtig velvilje og godgørende arbejde, som vi har gjort meget af ude i verden, men som vi har mistet troen på, faktisk gjorde godt. Jeg har et sidste spørgsmål, før at vi åbner ballet til sidst. For et par dage siden, der kom Troelsen Poulsen med en melding om en fantastisk VLAK-regering. Også uambitiøst, men om ikke andet væsentligt bedre, end hvad vi har haft tid til. Ville Logos kunne lægge mandater til pågældende VLAK-regering? Ja. Men altså, hele det der med nettoudvandring af muslimer er jo mere eller mindre hentet fra mig. Fordi Messerschmidt havde... Dansk Folkepartis ultimative krav. Ja. Det er jeg faktisk glad for, at du siger. Vi havde Mikkel Bjørn hernede for et par måneder siden, hvor at han bliver spurgt ind til den her regel, Liberal Alliance den her regel, Liberal Alliance har med en regel, to regel ud, kunne man ikke overføre den til udlændingepolitikken. Det stod han og fniste der, det var en meget sjov tanke, og så gik der en måned eller sådan noget, så er det ultimativt krav for Dansk Folkeparti nærmest. Det kan jo godt have haft sådan lidt dårlig samvittighed for dansk politik, hvis det er det her fora, der har faciliteret. Men det er ordets magt, ikke? Det er ordets magt, og det er derfor, det er en smuk ting, at vi mødes her og taler sammen. Og uanset om du er fra Smuk eller whatever det er, jamen så gør det gavn at komme med input. Ikke? Det er den måde, demokratiet virker på. Det er gennem ordets skabende kraft. Det er jo, jeg havde da ikke forventet, at jeg som en eller anden minimand i Udlændingsstyrelsen kunne pege på noget, som der kunne bruges inde i Folketinget. Jeg gjorde det som et eller andet tosset eksperiment. Så virkede det. Ikke? Men det er åbenbart sådan, det er, fordi der er ikke nogen, der satser på, at ordet har så meget magt. Så folk holder sig tilbage, de siger ikke, hvad de mener. De lægger jo låg på sig selv,
De siger, hvad de tror, folk har lyst til at høre. De siger, hvad det er, de tror, der vil gøre, at folk vil respektere dem. Så bliver det altså fucking kedeligt. Så bliver det altså død banalt, fordi folk ikke sådan satser på at sige det, som de tror på måske havde gjort en forskel. Det skal vi have mere af, ikke? Vi åbner op for spørgsmål fra salen. Jeg har et spørgsmål med hensyn til din holdning til ytringsfrihed. Fordi som jeg tænker også, du ved som jurist, at når man snakker om censur i Danmark, så efter grundlovens paragraf 77 så gælder det forud mod censur. Ja. Det du beskriver, og den kritik du retter, er jo egentlig efter censur. Ja. Altså efterfølgende. Ja. Som jo ikke, fordi der står jo i grundlovens paragraf 77, at man skal stå til ansvar ved domstolen. Det er rigtigt. Altså sådan, bare lige så jeg forstår korrekt, er det så en grundlovsændring, du er ude efter for at beskytte dine absolutte rettigheder med dine ytringer, eller hvor er det grænsen går? For jeg anerkender egentlig præmissen om, at man ikke skal give al magten til Strasbourg, man skal ikke give al magten til EU. Men hvor langt er man villig til at gå i Logos, og hvor langt er du villig til at gå for ligesom at beskytte den danske ytringsfrihed? Og er det en grundlovsændring, vi er ude i for det som en absolut rettighed? Det som de sagde på jurastudiet, når man snakkede om grundlovsændringer der, det er så godt som umuligt at gøre det. Ikke? Det ved jeg ikke, om er rigtigt. Jeg vil da være for en radikal udvidelse af retten til ytringsfriheden på grundlovsmæssigt niveau. Og det er noget, som man burde sætte sig ned med nogle... Det skulle være en komité af de bedste jurister. Og virkelig, det er virkelig noget, man skulle gøre sig umage omkring og gøre ordentligt, hvis det var, man skulle gøre det. Men det kommer jo ikke til at ske. Hvis du spørger mig, så kommer det nok ikke til at ske. Jeg ville elske det, hvis der var interesse for det. Og man kan så sige, at den tanke vil jo også være nødvendig for alle dem, der mener, at vi skal fuldstændig ud af menneskerettighedskonventionssystemet. Netop fordi den traditionelle fortolkning af grundlovens paragraf 77 om ytringsfrihed, den er så tynd. Ikke? Så når jeg procederer på ytringsfriheden som advokat, og jeg har en sag, hvor jeg assisterer min gamle lærermester i Højesteret nu her, som handler om ytringsfriheden, det er jo alt sammen bygget på Strasbourg-domstolens praksis. På det punkt er den ædel. Den er ophøjet. Langt bedre, end hvad vi har i Danmark alene. Danmark er blevet dømt flere gange ved Menneskerettighedsdomstolen for at gøre indgreb i ytringsfriheden. Senest faktisk en sag, hvor Rasmus Paludan var lykkedes med at få domstolene til at dømme nogen for injurier i en af de mange sager, han anlægger, når han føler sig lidt for krænket over, hvad folk siger om ham. Ikke? Så jeg elsker mennesket. Jeg skrev mit speciale om Menneskerettighedsdomstolens praksis på ytringsfrihedsområdet. Den er god. Den er diskriminerende, og den sikrer ikke ligelig adgang til at være politisk aktiv som sådan højreorienteret eller nationalistisk. Så på den måde er den ufuldstændig. Men altså, det ville være godt, hvis der blev vist mere respekt for Menneskerettighedsdomstolens praksis på ytringsfrihedsområdet, end hvad der bliver gjort i dag. Fordi domstolen forstår det sgu ikke rigtigt. Du skal op i Højesteret, for at dommerne kan finde ud af at bruge det ordentligt. Og de ved slet ikke, hvad de skal gøre med det. Fordi hvor mange jurister har dyrket det passioneret i forhold til, hvor vigtigt det er. Hvor mange har læst Milton? Har du overhovedet læst Milton? Yes. Godt. Of course. Ja, godt. Er du apologetic? Ja. Godt. Okay. Touché. My respect increases. Nå. Nej, altså... Så i forhold til det konkrete arbejde med at øge respekten for ytringsfriheden, så vil det være primært parlamentarisk. Ikke? Og så vil det være igennem at lægge pres på europæiske institutioner omkring, at EU-kommissionen ikke skal retsforfølge internetplatformen så intensivt, som de gør. Ikke? Der tror jeg, det er den primære måde, at man kan presse, og så kan man gøre noget også sådan parlamentarisk for at sætte fokus på ytringsfriheden, som egentlig er ret underprioriteret, hvis du spørger mig. Selvfølgelig har jeg aldrig lavet sådan noget som koranlov og så videre, for at holde det lidt banalt. Er der yderligere korte spørgsmål? Altså, min løn bliver gradvist dårligere, desto længere jeg er her. Får du løn? Jeg får sådan en løn. Okay. Jeg får White Russians. Og fri bar også. Så. Er der yderligere spørgsmål? Det er ikke, fordi I skal bare holde jer i min løns skyld. Nej, glimrende. Så klapper vi. Tusind tak. Og
nok af mit halvdelen, om ikke andet, af mit genetiske ophav fra det østlige Asien, men mit kulturelle og sociale ophav er fra Aarhus, KSTH. Og derfor så giver vi altid som tak for at deltage en anden bitter i særklasse til oplægsholderen. Tusind tak, for at komme. Mange tak. Baren er åben. Og traditionen tro, så drikker vi den jo hernede. Naturligvis.